We are now standing in front of a building that is the section that is part of the Denmark's national hospital. It's called Rigshospitalet in Danish. Just to give you a little impression of Rigshospitalet, the national hospital, take a look at the... there's a helicopter platform right at the top of that building. And you can just get a glimpse of it. And I guess it's a couple of years old, and they emergency cases are brought in, I think, three times a day to the hospital. And fortunately, it's up there because it's saving lives. Anyway, that's not what we're supposed to talk about today. Today, we're standing in front of the psychiatric section of the Denmark's National Hospital. And you can see the sign right here. Maybe the photographer will shoot the sign. Auditorium, the auditorium, the psychiatric department at the National Hospital. And this is a place where there are regular lectures, students sitting in there, and all kinds of international guests, and everybody will perform there. And today there's a Danish Egyptologist called John Paul Frandsen, and he has made some revolutionary research that is maybe equal to the great discovery that Freud made more than 100 years ago, when he discovered that also children have sexuality. This is not specifically on sex, this lecture today. It is on various forms of marriages in ancient Persia and ancient Egypt. For about 500 to 700 years in Persia, ancient Persia, they practiced actually the incest taboo, where siblings married each other and had children, and parents, the fathers, married their daughters, and the mothers married their sons and had children. This is so new that it's almost impossible to grasp that such a thing could have taken place between 500 and 700 years in Persia. Somewhere between 33% and 50% of the population participated in this. And at the time, this is pre-Islam times, and they practiced the religion of Zarathustra. And the god Zarathustra declared these marriages to be good deeds. Their heaven, afterlife, was split up into different levels. The highest level you were able to enter if you had practiced some of these good deeds. So this is really something. The great sociologist Levi-Strauss has declared together with everyone else previously that there is such a thing as a universal incest taboo. But this man, Frandsen, has discovered and documented, I think, for the first time, that the incest taboo is not universal at all. And also the Emil Durkheim was touching upon this subject, but Frandsen is the person that has really documented this. So it is, it's revolutionary research. We're going to go in and watch the listen to the lecture, and maybe if we're lucky, we'll get an interview with Frandsen himself. Velkommen i dette smukke, solrige vintervejr til årets første Hertoft eftermiddag. Nu var de tre første arrangementer i sæsonen. I et andet år, de var jo alle sammen nogle forfærdelige audiovisuelle udstyrstykker med filmklip og musik, og jeg ved snart ikke hvad. I dag er vi back to basics, det talte ord, om jeg så må sige, i sin mest fornemme udgave. Dagens emne er incest, eller i hvert fald er det seksuelle relationer imellem søskende, seksuelle relationer imellem børn og deres forældre, kort sagt alt det, som vi i vores del af verden
i vores tidsalder anser for det allermest forkerte og det allermest forbudte af alt. Sådan har det ikke nødvendigvis altid været, og hvis man skal være endnu mere farlig, så kan man sige, at den kommer det muligvis heller ikke til at forblive til evig tid, som så meget andet i seksualitetens væsen og verden, så har vi her at gøre med noget, som i høj grad er knyttet til bestemte tidsalder og bestemte samfund, noget, som er historisk foranderligt. Når jeg kan sige det med en vis tyngde bag mine ord, så er det fordi, jeg har læst en fantastisk spændende bog, som er skrevet af dagens oplægsholder, Poul John Frandsen, som er egyptolog, tidligere lektor i egyptologi ved Københavns Universitet, og har altså skrevet en utrolig interessant bog, som netop handler om incestuøse forbindelser af forskellige art i forskellige samfund, specielt i det gamle Egypten. Vi har glædet os rigtig meget til, at du skulle komme, og jeg synes, at det er fint og passende, at du indleder år 2010. Så jeg vil godt sige velkommen til alle jer, som er kommet indenfor i det smukke vejr, hvor man måske har meget mere lyst til at gå en lang dejlig tur ud i skoven og få en kop kakao, uden kommet ind i incesthulen i stedet for oldtids incesthulen. Så velkommen til jer, men først og fremmest meget velkommen til dig, fordi du vil komme, Poul John Frandsen. Tak skal du have. Tak fordi du er velkommen til mig. Ja, det er, som Christian siger, jeg har skrevet en bog, som udkom for et år siden, som hedder Incestuous and Close Kin Marriage in Ancient Egypt and Persia. Og jeg sender et lille eksemplar rundt, hvis nogen har lyst til at kigge i den, for det er jo indholdet af den, jeg kommer til at snakke om. Jeg vil også på det samme sige, at jeg har forladet Peter at tage nogle eksemplarer med ud, som de sælger med rabat, for 20% rabat i dag til anledning. Men det koster den kun 220 kroner, hvis man skulle være interesseret og kan købe den her. Se, da jeg skrev den bog, så var det for det første affødt som et slags biprodukt af noget andet, jeg har beskæftiget med i mange, mange, mange herrens år, nemlig spørgsmålet om det forbudte og det syndefulde, og det, der er tabueret i oldtiden til Egypten. Og det her var, på, hvis jeg ser på det historiske, så var det på en vis måde udgangspunktet, og med en af helt andre årsager. Men i min egen forskning, lange forskning gennem, der blev sådan et biprodukt, der svulmede lidt op, blandt andet fordi jeg efterhånden blev godt og grundigt irriteret over, at den herskende kulturteori i vores vestlige samfund synes at antage, at man kan ikke have civilisation, hvis man samtidig har incest. Og det, der udløste selve beslutningen om at nu undersøge problemet til bunds, som altså man blev undersøgt til bunds historisk, det var en bog af en fransk dame, der hedder Françoise Héritier, som var Claude Lévi-Strauss, efterfølger Lévi-Strauss, den berømte franske sociolog, som døde her, næsten 101 år gammel her lige før jul. Og som nåede altså både for en efterfølger, som også nåede på af, så gammel kan man altså. Nå, men jeg er tilfældig. Hun, Françoise Héritier, beskæftigede sig hele sit liv med incest, skrevet flere værker om det. Og hende skal jeg vende tilbage til om lidt. Men hende blev jeg simpelthen så irriteret på, så jeg tænkte, nej, nu må der altså have en enig. Men det er en måde, som siger, psykologer, psykiater, antropologer forholder sig til det her emne på. Det kan ikke være rigtigt. Så der er sådan en negativt udgangspunkt, kan man sige, for det. Da jeg så havde skrevet bogen, som jo i sit sigte er altså teoretisk, sådan tænkte jeg mig i hvert fald, så blev jeg virkelig meget, meget overrasket over at se, at der overhovedet var en reaktion i Danmark på det. Det var skrevet på engelsk, og jeg er vant til udelukkende at skrive på engelsk for et internationalt publikum fagfælder. Og derfor kom det helt bag på mig, at der var nogen, der kunne finde på at læse til noget her i Danmark. Det vil sige, lave radiointerviews med mig. Og det var ikke selv overraskende, men det var også meget overraskende, at det hele tiden blev spurgt om, som første spørgsmål næsten, det var, om jeg gik ind for incest. Så derfor vil jeg starte med at sige, at det gør jeg altså ikke. Jeg forestiller mig ikke, at det er noget, der skal, nødvendigvis skal vende tilbage. Det er noget, som jeg ønsker skal vende tilbage. Det handler i virkeligheden ikke om det. Men det er klart, at når man konstaterer, at der rundt omkring i verden, under forskellige betingelser til forskellige tider, har eksisteret samfund, som har fungeret aldeles fortræffeligt med at bryde en hel række af de fundamentale regler, eller hvis vi kalder fundamentale regler, så bliver man måske lidt mere relativistisk indstillet, hvad den slags ting angår. Lad mig først indlede med at sige, at problemet med hvad incest, hvordan man skal forholde sig til incest, er ikke så gammelt som selve problemet, så er det dog i hvert fald så gammelt, som man overhovedet har reflekteret over tingene, og i hvert fald skrevet dem ned.
I den antikke litteratur, som jeg også beskæftiger mig en del med, her er der en enorm mængde referencer og diskussioner til incest. Og det typiske er, at de mere reflekterende værker, de diskuterer netop, er det her kultur eller er det natur? Og der deler de sig, deles vandene. Men det, man sætter altså problemet på spidsen på den måde, om det er et kulturelt fænomen, eller det er et naturligt fænomen. Der er for eksempel en herre, der skriver en bog om dyr. Han hedder Elian, tre ben om dyr. Og han mener, at det sådan set hører hjemme i kulturens verden. Dyrene, de praktiserer ikke incest. Så det er et menneskeskabt fænomen. Det er kun mennesker, det er rundt dårlige mennesker, og hans hovedeksempel bliver der selvfølgelig perserne. Så er der en anden herre, der hedder Dio Chrysostomus, fra det omkring over Kristi fødsel, kan man sige, i det første århundrede. Han har en anden synspunkt. Han er betydeligt mere, han er hører til den filosofiske retning, man kalder kynikerne, og han har en diskussion af Ødipus, og i den diskussion lader han sin hovedperson sige, at Ødipus simpelthen var uvidende om sig selv, og så var han jo dum. Det første, fordi han tog sin tilflugt til orakler for at kende noget om skæbnen, altså han brugte ikke bare sig selv og sine egne erfaringer, og det andet, fordi han endelig opdagede, at han havde begået incest, at han så ikke enten legaliserede incest i tiden, hvor han kom fra, eller simpelthen holdt det skjult. Begge dele kunne han have gjort, og det, der ikke gjorde det, det var simpelthen, han havde gjort. Det, der er det karakteristiske for Chrysostomus, det er så, at han mener det modsatte af ideal. Han siger nemlig også i sin tekst, at dyrene har ikke sådan nogle reservationer. Altså, I kan godt sige, at det ikke er baseret på nogen højere grad i Paris. Den ene mener, at dyr ikke praktiserer incest, den anden gør det. Men det kan da være, hvad det er værd ved. De har altså to forskellige synspunkter på den sag, og dem genfinder man i mange oldtidens øvrige forfattere. Og så er der endelig en tredje linje, som jeg selv synes er nok så interessant, som repræsenteres af en græsk filosof, skeptiker, der hedder Sextus Empiricus, som levede omkring år 200 efter Kristi fødsel. Og han har ikke nogen problemer med, at han skal slå forskellige etniske folkeslag oven i hovedet, for eksempel perserne, som de andre gør. Han der diskuterer derimod, hvad kultur er for noget, og kulturelle fænomener som sådan. Og han stiller sig spørgsmål i en af sine bøger om, hvad det vil sige at leve. Og han forsøger at besvare det spørgsmål ved at undersøge social praksis. Og det gør han ved at diskutere sådan noget som dresscodes, tattoo, og det under også incest. Og hans synspunkt det er, at disse ting er relative. Det, der er skamfuldt og forkert i en kulturkreds, er tilladt i en anden. Og som man siger, hvis vi ikke vidste for eksempel om egypterne, at de giftede sig med deres søstre, hvad der jo ikke rigtigt, det skal jeg komme tilbage til, så ville vi ikke vide noget som helst om dem, og så tage det for givet, der eksisterer et universelt forbud. Men det gør der altså ikke, fordi nu er forholdene sådan og sådan, siger han. Så meget om sådan historikken i første omgang. Dernæst, så vil jeg gerne lige sige lidt om, hvad incest egentlig er for noget. Fordi det er mange ting. Og når jeg nu snakker om det her, så er det forstået på den måde, at det, som en kultur betegner som incest, hvor incest er et ord, som ikke bruges i alle kulturer, man har et tilsvarende ord, det kan det være, hvad det vil. Altså det, som klassificeres som incest i en given kultur, kan være meget, meget forskelligartigt. Og det hører til denne Françoise Héritiers, en af hendes fortjenester, det er bare negativt, at hun har i sine værker omkring dette emne her, forsøger at inddrage de forskellige aspekter af incestfænomenet. Det er jo sådan, at når man sidder og laver en teori, og det er jo sådan noget, som antropologerne elsker at gøre, så vil man gerne formulere den på en sådan måde, at den kan forklare så mange tilfælde som overhovedet muligt. Og det betyder, at hun altså har afsøgt området for at se, hvad pokker er egentlig, der kaldes incest. Og det er selvfølgelig først og fremmest noget, som det, vi tænker os selv, det vi selv bruger beredet om, nemlig seksuelle relationer i op- og nedstigende linje, altså mellem forældre og børn, eller mellem søskende. Men så er der jo også noget, som er mindre pagtet, det er jo, altså det kan også gå og springe generationer over mellem bedsteforældre og børnebørn, for eksempel. Eller så er den homoseksuelle side af sagen, der kan være f.eks. mere åben og nevø, men det kan også være for tværs, altså det nevø i tante osv. Den slags ting er ikke så, for det første er det ikke så sjældent, som man skulle tro. For det andet har det været kriminaliseret indtil langt ind i det 20. århundrede. I 1917, det tror jeg, hvis ikke husker meget bekært, først 1917, at man i England ophæver et absolut forbud mod, at en tante gifter sig med sin nevø.
Så er der en række samfund, hvor man mener, at forhold mellem fætter og kusiner, det kan være incest. Også her kan man skelne mellem fætter og kusiner på farens side, eller fætter og kusiner på morens side. Og man kan endelig skelne igen mellem, hvad man lige gør på dansk, mellem forskellige grader af fætter og kusiner relationer. Man kender godt first cousin, second cousin. Og ja, der er samfund, som vi jo konfronteres med næsten dagligt. Der har man en stik modsatte holdning, at der er fætter og kusineægteskaber, de mest accepteret, det man opfordrer folk til at praktisere. Det gælder i store dele af den arabiske verden. Alt det er formodentlig ikke totalt ukendt. Men så er der en række andre relationer, som også er traditionelt har været klassificeret som incest i en lang række samfund, og ikke mindst naturligvis også i den vestlige verden. Og det er dem, hvor der er tale om klassifikatoriske slægtskabsforhold. Altså for eksempel mellem forældre og stedbørn, og så kan I se flyde spektret ud. Altså alt, der ikke er reelle slægtninge i den ordets normale, sådan en banale forstand, men derimod kommer ind som klassifikatoriske slægtninge. Dertil omfattes denne kæmpe kategori af svogere, svigerinder og selvfølgelig stedmødre. Men altså svogere og svigerinder, det er det klassiske eksempel, både i Bibelen og i den, det man kalder kanonisk ret, altså den kirkens ret, der regulerer alle disse forhold indtil for ganske i den vestlige verden. Det er klassifikatoriske slægtninge. Så er der endelig også andre former for slægtskab. Jeg er selv vokset op som katolik, og jeg kan huske, når jeg sad i kirken som barn, og præsten lyste til ægteskab, så sagde han til menigheden, det er så nogen skulle være kendskab til, at der eksisterer forskellige former for slægtskab. Herunder åndelig slægtskab, der kan forhindre dette ægteskab, og så bør de bringe det til præstens kundskab. Og jeg kan huske, at tænke, hvad de ikke, eller hvad man må sige, for sig selv er et åndelig slægtskab. Men det åndelige slægtskab er for eksempel mellem gudforældre og gudbørn. Det har også indtil for ganske nylig været totalt forbudt i store dele af verden, og klassificeret som incest. Så er der endelig et, eller ikke endelig, nu slutter jeg med det her, med opretning af specielt tilfælde. Så er der et tilfælde, som er udbredt i store dele af verden, og det er det, man kalder mælkeslægtskab. Og andre år, hvis to børn har ligget ved samme bryst, ja, det er strengt forbudt i store dele af verden, hele den muslimske verden, på den arabiske verden den dag i dag. Det er fuldstændig ødelæggende for ægteskabsmuligheder. Hvis man har ligget på samme bryst, altså har samme arme, eller andre årsager har ligget på samme bryst, så er man til ægteskab og seksuelt sammenkøb mellem disse to parter, det er forbudt. Det er regnet som incest. Og der er beretninger i den arabiske litteratur om f.eks. i Hindu Kush-området, det er altså i Afghanistan, hvor man har haft, hvis man har haft mistanke om, at en mand og en kvinde har begået utroskab, men altså ikke kan bevise det. Men alle har en fornemmelse til, at der er sgu et eller andet, der foregår her. Så får vi stensikker på, at det i hvert fald ikke kommer til at gå længere, end det man nu mener at have kendskab til. Så tvinger man kvinden til at adoptere manden som sin mælkebarn. Det vil sige, at i fuld offentlighed lægger han sine læber til hendes bryst, og dermed er der opstået et mælkeslægtskab mellem. Og så betyder det, at hvis de fortsætter denne praksis, så er det ikke længere incest. Jeg slår også, at det hænger utroskab. Så er det incest. Så er det virkelig alvor. Og det betyder, at straffen i givet fald for at bryde det der, vil være meget, meget værre. Nå, nok om det, for afgrænset feltet, det jeg kunne hovedsageligt koncentrere mig om, det er altså det blodsbeslægtede, fordi man kan sige, at hvis det er forbudt, så er præsten i sig med det samme. Så har jeg nævnt indledningsvis, at jeg er ude sådan set, i teoretisk ærende. Og det er jeg også i den forstand, at jeg har prøvet på at forholde mig til de teorier om incest, som har været. Og dem er der selvfølgelig mange af. Men nu går jeg ned til nogle af de mere essentielle, hvor jeg så koncentrerer mig om én særskilt. Og det er den, som første gang formulerer sig Freud, og dernæst i en mere sociologisk retning af Claude Lévi-Strauss. Her antages det jo nemlig, at i barnet findes der en naturlig trang mod en incestuøs trang mod sine forældre, specielt den forældre, der har det modsatte køn. Og det er overvindelsen af denne trang, som der er tabuets opgave, og derved etableres der altså et tager menneskets rille fra civilisation til kultur. Lévi-Strauss giver denne tanke en lidt mere sociologisk drejning. Det er han i det hele taget anskuer slægtskabsstrukturer, som primært bygget op for, at mennesket kan skabe alliancer. Altså når man ser på en familie, så kan man se på den ud fra synsvinklen op- og nedstigende linje. Man avler børn,
for at nu avle børn og for at sikre sig, at slægten overlever og videreføre sig lignende ting. Fordi hvis Strauss siger, at man kan ikke forklare den mangfoldighed, vi har af slægtskabskulturer omkring i verden, og her gives det ikke en enormt brede materialebasis, han har. Hvis man antager, at den mindste enhed i slægtskabskulturen er far, mor, barn. Der må være nogen udenfor. Og derfor siger han, at slægtskabskulturens mindste enhed, atomet, som man taler om, det er en meget, meget berømt teori sammen, det er far, mor, barn plus én ting, og denne vil så i det materiale. Han belyser typisk ved, at det er mødrene onkel, og det skal jeg ikke fortælle mig i her. Men han har en formulering, som sådan set er meget flot, nu får ikke en engelsk oversættelse. The prohibition of incest is in origin neither purely cultural nor purely natural, nor is it a composite mixture of elements from both nature and culture. It is the fundamental step because of which, by which, and above all, in which, the transition from nature to culture is accomplished. Det er altså simpelthen det, der er pivoten og drejningspunktet i alt det her. Så er der faktisk en anden tese, som jeg lige vil nævne bare for fuldstændighedens skyld, fordi den er heller ikke uddød. Freud skrev sig op imod en herre, der hed Westermarck, en finsk antropolog, der hed Edvard Westermarck, som var professor i London School of Economics og University College i 1880'erne og 90'erne, og som skrev tre tykkebind om ægteskabets historie. Og han hævdede, at hvis børn vokser op meget tæt med hinanden, det vil sige for eksempel som søskende, så ville de ikke udvikle nogen tilbøjelighed for hinanden. Freud hånede Westermarck ud af alle grænser og formulerede det begrebet, den såkaldte Westermarck-hypotese. Men Westermarcks hypotese har den fordel i modsætning til Freud, at den kan dog i hvert fald testes på en eller anden måde. Og det har man nemlig også forsøgt, og det er derfor, jeg nævner det her. I 50'erne har tre israelske amerikanske forskere forsøgt at teste denne på kibbutz børn. Vi befinder os i den klassiske kibbutz-fase, hvor kibbutzerne var kommet så tæt på, hvad skal man sige, socialistisk forestilling om, hvordan mennesket kunne skabe et nyt menneske, så det var muligt. Og børnene boede i særlige børnehuse, havde selvfølgelig forbindelse med deres forældre, men først og fremmest med deres egen, hvad man ville, som antropolog vil sige, age group, jævnaldrende. Og der har man så lavet tre store undersøgelser, som alle tre peger på, at det tolkes jo dem, der lavede dem, sådan at Westermarck i og for sig havde en pointe. Fordi, nu kan jeg ikke huske antallet, hvor mange tusind børn der er drejet sig om, men ingen af dem har nogensinde haft seksuelle forhold, ingen af dem blev gift. I 90'erne har der lavet en undersøgelse på næsten 17.000 kinesiske ægteskaber. Det er igen et hold af amerikanske forskere og kinesere på noget, der hedder Sinpur-ægteskab. Det er et særligt kinesisk fænomen, hvor en familie beslutter sig for at finde en ægtefælle til en søn, når barnet fødes. Altså man har en søn, og så siger man, nu vil hellere sikre os, at han får en passende ægtefælle. Og så finder man en pige på samme alder, så også en nyfødt en. Og hun bliver så adopteret ind i familien. Så vokser de to børn op i den tro af de søskende, og først når de når en vis alder, så får de at vide, no way, I er faktisk til at giftes med hinanden, I skal ikke familie med hinanden på den måde. Wow. Så har man fundet ud af, hvordan går det så, disse børn? Ja, de bliver jo gift, fordi det er Kina, ikke? Så. men det er nogle meget, meget ulykkelige ægteskaber. De har en meget, meget højere skilsmissefrekvens end ægteskaber i Kina i almindelighed har. Mændene har meget, meget højere bordelfrekvens, hvis man kan bruge det udtryk der. Fertilitetsraten er lavere osv. osv. Man har en række parametre der, som peger på, at netop fordi de vokser op sammen, så er der ikke nogen seksuel attraktion imellem dem. Altså de gode venner, som tyskerne kan være, dårlige venner, hvad det kan være. Men det der skønne, der, som man ikke forventer at finde, ifølge Westermarck blandt tyskerne, det finder man jo ikke der. Og så er der egentlig selvfølgelig teorier, der siger, jamen, en incest findes, and so what? Og så er der alt det der mere. Det jeg nu vil se på, det er lidt nøje på, det er to typer af materiale, som adskiller sig fra alt andet materiale ved at være netop et ret fyldestgørende og interessant materiale. Men jeg vil straks sige, at det er min faste overbevisning, efter at have studeret det her problem ret grundigt, at hele det østlige middelhavsområde, i oldtiden og langt op i historisk tid kendt til det her problem og har praktiseret incest med visse markante undtagelser. Den klassiske undtagelse, som man altid har nævnt, det er Egypten. Og når man så ser nærmere efter, hvad er det så folk citerer som belæg for, at Egypterne praktiserede
incest, først og fremmest med mors søster, så kan man se, at så siger man, altså finder man ud af, at det er faunerne, de giftede sig med deres søster. Jeg kender bare det med Kleopatra, der gik med Ptolemæus og sådan noget. Så det jeg gør i første omgang i den her bog, det er, at jeg overhovedet ikke behandler konger, ypperste præster og andet godt folk, der befinder sig over det gemene samfundslag. Konger har alle dage gjort, hvad der passer dem, giftet sig til højre og venstre, det har de også gjort i Europa, lavet særregler eller reformationer, hvis de kunne komme igennem på anden vis. Så dem behandler vi slet ikke. Jeg diskuterer overhovedet ikke kongefamilier, folk, der har en særlig status. Kun ganske almindelige mennesker. Basta. Og det er en meget, meget vigtig metodisk pointe, og dermed får jeg ryddet hovedparten af faglitteraturen væk, fordi den kommer aldrig over det der. Det svarer til at beskæftige sig med det mytologiske niveau. Den samme faglitteratur, som forholder sig til, til konger og kejser, beskæftiger sig selvfølgelig også med, med mytologiske materiale. Og I kender godt selv, bare hvis I kigger på den nordiske mytologi eller græsk mytologi, der findes ikke den mytologi i verden, som ikke, hvor guderne praktiserer incest. Det er ofte sådan, at verden opstår, som det skabes, via en serie af forskellige former for incestuelle relationer på en eller anden måde. Ud med dem, det vil vi slet ikke tage fat på. Så er det imidlertid sådan, at når man skræller alt det af, så er der stadig noget materiale tilbage. Og det er for Egyptens vedkommende meget, meget godt belyst og undersøgt. For det første er der det ældre Egypt. Der er der allerede, allerede i 60'erne, var der en stor forsker, der hedder Czerny, som undersøgte et kæmpe korpus for at se, om han kunne finde ud af, om, hvor hyppigt brorsøsterægteskab var. I Egypten har man det problem, ja, når man skal lave sådan nogle undersøgelser, så har man jo ofte det problem, at man skal være sikker på, hvordan den terminologi, om man nu arbejder med den rigtige terminologi. Og i Egypten er der desværre den irriterende tendens til, at ægtefæller kalder en anden brorsøster. Det vil sige, at man er nødt til at have fat i forældrene. Altså, det kan ikke være noget, at man bare har et ægtepar, der hedder bror og søster her, og så siger, ah, det er så bror og søster ægteskab. Vi er nødt til at vide med 100% sikkerhed, hvem forældrene er i hver enkelt tilfælde, før vi vil acceptere, at det her er bror og søster, der har giftet sig med hinanden eller har haft en bror. Og når man så ud fra den præmis tager fat på det hele, så viser det sig, siger samme Czerny, at han kun finder i et materiale, der omfatter ca. 200.000, 2,5 nogenlunde sikre eksempel på halvsøskende ægteskab. Så har jeg selv fundet et, muligvis to sikre eksempler på fuld brorsøster ægteskab. Men hvis vi kommer det hele ned til perioden fra, hvor vi begynder at have skriftlig vidensbøn omkring år 3000 før Kristi fødsel, og ned til 330, hvor grækerne erobrer Egypten, så er der altså mindre end to håndfulde eksempler. Mindre end der er fået en gang ind, og en håndfuld med helt eksempler. Det er, hvad der er. Og derfra kan man nok tillade sig at slutte, at okay, det kunne forekomme, men det har ikke været normal praksis. Så meget for det faraoniske brorsøster ægteskab. Det eksisterer, altså med faraonisk mener jeg faraonisk tid. Ikke blandt faraonerne, men faraonisk tid, det er det, vi kalder periode fra de ældste tider og ned til Alexanders erobring af Egypten i 330. Der stopper det så i første gang. Der er ikke noget, der peger på, at det har været udbredt blandt Egypterne, for trods af, at det findes rundt omkring i faglitteraturen i lange bane. Men så, når vi kommer ned i Ptolemæisk tid, så ændrer billedet sig formodentlig. Og det ændrer sig i hvert fald drastisk, når vi kommer ned i romersk tid. Og det er endnu mere pudsigt. Romerne var verdensmester i administration. Og de får kontrol over Egypten i år 40. Og det betyder, at de nu vil gerne vide, hvad de regerer over. Hvorfor vil de det? Jo, de vil vide, hvad der kunne presse ud af landet. De skulle betale skat. Og i Rom, eller i Romeriet, der var det sådan, at hver 14 år, så lavede man en i Lukas evangeliet, den danske oversættelse, der står der, at verden skulle skrives i mandtal, i vores juleevangelium. Men hvis I tager for eksempel den svenske oversættelse af samme tekst, så står der, at verden skulle skatskrives, og derfor drog Josef, som var Davids hus, til Bethlehem og sådan noget. Formålet var skatskrivning. Hvor mange mennesker var der, hvor meget skat kunne man presse ud af? Så hver 14. år skulle
Pater familias, og pater familias er en veldefineret størrelse i den romerske familie. Altså overhovedet for en familie indleverer en rapport til de romerske myndigheder om, hvor mange medlemmer der var i familien, og hvad der var sket de foregående 14 år. Hvem var blevet født, hvem var blevet skilt, hvem var døde, hvem var gift med hinanden, og hvem var børnene børnene, og så videre. Så videre, hvis man havde sådan en rapport. Og som så meget andet, når vi taler om romeriet, og kommer ned på det dagligdags plan, og det ikke handler om de puniske krige og Cæsars fortræffeligheder, så er hovedparten af det materiale, vi har, det er virkelig det, der stammer fra oldtiden til Egypten, fra romernes herredømme i Egypten. Og derfra, der ekstrapolerer man sig ud, og prøver at finde, få det til at passe sammen med, hvad man ellers ved for resten af romeriet. Og der er det så heldigt, at vi har materialet bevaret, denne skatskrivning, eller mandsat, eller census, som det hedder til, har vi bevaret fra år 19 og til 258. Der er altså en periode på 250 år. Det er meget i oldtidsmateriale, kan jeg godt sige, at have et sådan materiale bevaret, der fortæller detaljeret i to egyptiske byer om, hvordan forholdene var inden for familierne her. Og på den baggrund har man regnet ud, at i stedet mellem en tredjedel og en fjerdedel af alle ægteskaber var mellem bror og søster. Materialet omfatter også med ægteskabskontrakter, skilsmissedokumenter, kærlighedsbreve, hvad som helst. Altså alt, hvad man kan forestille sig, der knytter sig til et dagligt liv blandt almindelige mennesker, er bevaret fra romertiden. Romerne var ekstremt eksogame. Altså eksogame, det betyder, at man gifter sig ud af familien. Og det er igen de regler, vi snakker om, det er lige straks før med incest. Kan man gifte sig for eksempel med sine kusiner? Nej, det kan man ikke. Man skal jo få ud i tredje grad, altså third cousins, før det er muligt. Og de her ting. Romerne havde nogle af de skrappeste regler for den slags, som verdenshistorien overhovedet kender. Ikke desto mindre ind i romeriet måtte de altså tolerere, at i Egypten var der en anden praksis. Det gjorde de blandt andet på den måde, at de holdt Egypten i et meget, meget skrapt kastesystem. Augustus introducerer en særlig lovgivning for Egypten, som har til formål at forhindre, at man bevæger sig socialt uden for sin egen kaste. Man inddeler egyptisk befolkning i fire sociale kaster, og den sidste brokkaste, den hedder Egypten, og i den ligger der også en hulingsbund grækere, og det skaber visse metodiske problemer, fordi det kan nogle gange være svært at sige, om det er grækere eller de egyptere, der praktiserer incest. Men det er altid vel. De gør det ikke livet lettere, og jeg kommer lidt tilbage til den her opdeling lige om et øjeblik. Det man nu også antager, det er, når man skal forklare, hvordan det her kan lade sig gøre, og hvorfor det sker, så er der forskellige forklaringsmodeller, der spiller ind. Og en af dem, den går på, at... Ja, allerførst vil jeg sige, at når man kigger på materialet mere grundigt, så får man en mistanke om, at de mennesker, der faktisk gifter sig med hinanden, de bror- og søsterægteskaber, der er attesteret her, er i den græske del af befolkningen. Ikke den i overklassen, men i den almindelige græske befolkning, som på det tidspunkt er ganske talrig. Og hvis det er tilfældet, så må man jo spørge sig selv om, at det kan ikke være rigtigt, at den græske befolkning, pludselig da romerne i Rom og Egypten i år 40, siger, nej for helvede, nu må vi hellere se, at gifte os med vores søster. Det har vi gjort før, nu må vi hellere se at gøre det i hendes vej. Altså, der er ikke nogen forklaring, der kan acceptere det. Derfor antages det almindeligvis, og det er så et lidt forkert argument, men der er næsten ikke andet at gøre, end at man må antage, at det havde været praktiseret af grækerne, også før år 40. Naturligvis har det. Det havde været accepteret i den græske, altså det vi kalder Alexanders erobringer og Ptolemæer-dynastiet fra 330 til år 40, er jo et græsk overherredømme. Ptolemæus var en af Alexanders generaler, det er ham, der får magten i Egypten, og Kleopatra er det er en græsk overklasse, eller mere præcis, en makedonsk overklasse. Men det er jo her. Det er jo græsktalende folk, der har magten der. De er bare ikke interesserede i at registrere den slags. Det er helt ligegyldigt, fordi det er almindelig praktisk, ikke bare blandt kongerne, de ptolemæiske konger, men også i den græske befolkning. Og derfor kan vi ikke se de glasmaterialer. De registrerede ikke befolkningen på samme måde, som romerne gør. Det dukker først op i samme sekund, som romerne har erobret Egypten, fordi de vil altså have ordentlige ting for at kunne få bedre skattegrundlag. Så hvis vi antager, hvis det er rigtigt, det tror jeg personligt er helt rigtigt, så skubber vi i første omgang denne praksis tilbage blandt grækerne til omkring 330. Og så er det, at man kan begynde at filosofere over,
Er det så noget, der kommer ind med grækerne i 330? Ja, det er der så nogen, der mener, at det gør. Og forklaringen skulle være den, at de står her som en lille pariagruppe i Egypten, i en befolkning, som de foragter og afskyr. Og de hører, at de gifter sig med landets kvinder her. Derfor gifter de sig med hinanden. Og de begynder at introducere en praksis, som de ikke havde hjemme i Grækenland. Og så skulle de så gifte sig med hinanden. Og så kan man sige, okay. I en nødsituation kan man jo acceptere hvad som helst. Folk kan blive kannibaler, hvis der ikke er andre at spise end sidemanden. Og hvis man ikke har andre kunder, så kan man muligvis også finde på at gifte sig med sin søster eller andre ting. Men når der nu er gået 330 år for eksempel, hvorfor bliver man så ved med det her? Navnet kommer ind under herredømme fra et folkeslag, som afskyrer den slags, nemlig romerne. Men det giver ikke rigtig nogen mening. Og dertil kommer ind i det argument, at grækerne kommer ikke ind i Egypten i 330. De første grækere, der bosætter sig, kommer ind omkring 400 år tidligere, i det vi kalder den italienske periode og renæssancen. Der begynder grækerne at etablere sig for alvor i Egypten. Så det vil sige, at på det tidspunkt, hvor Alexander kommer ind, er der store mængder af græsktalende folk, der har boet der i landet i 400 år. Og når vi kommer ind i romertiden, så er der, og slutningen af perioden 258, så er der gået 1000 år siden grækerne kom ind. Det hænger altså ikke rigtig godt sammen, det der. Men et er at likvidere en tese om, hvordan tingene hænger sammen. Et andet er at finde på noget bedre. Og det er ikke helt let. En meget almindelig argument, det er for eksempel at sige, jamen okay, hvis man gifter sig med sin søster, så slipper man for at betale brudepris. Eller hvis man gifter sig med sin søster, så bliver familiens ejendom udelt. Det er ikke delt op, man skal ikke, det er igen bare variation over det med brudeprisen. Overfor dette er der en række modargumenter, som til sammen er ret tungtvejende. For det første er det sådan, at disse ægteskaber finder sted i alle slags familier. Det vil sige også dem, der ikke har andet end det 12 år over i, hvor der altså ikke er noget, at skulle betale, ikke noget, der skal deles i tilfælde af en skilsmisse. Det er kun der, hvor der er meget på spil, økonomisk på spil, at det argument for alvor kan sige sig at have nogen vægt. Men her igen er vi så heldigt stillet, takket være det detaljerede materiale, vi har, at vi kan se, det er ikke bare noget, der praktiseres i de øvre strata af samfundet. Dernæst kommer, at disse ægteskabskontrakter og skilsmissekontrakter, man har, de er meget detaljerede. Ægteskabskontrakterne kan man muligt forstå, men skilsmissedokumenterne og de paragrafer, der specificerer, hvad der skal ske, hvis man skal blive skilt, de er så ekstremt detaljerede, at det må være fordi, at man har set, at det er en realistisk mulighed, at de bliver skilt. Der må være en høj skilsmissefrekvens, og det er der også. Det kan man også se i det der materiale. Der er en overraskende høj skilsmissefrekvens og et ægteskab nummer to for både mænd og til næste grad også for kvinder. Og dengang er der altså ikke med familiemedlemmer. Så hvis man ser på det fra en økonomisk synsvinkel, så er det nok heller ikke sandsynligt, at det er det, der skulle være afgørende. Så er der variant over det, vi allerede her har snakket. Der er et argument, som går på, at man ved at gifte sig indbyrdes, afsonder sig fra den befolkning, som man bor blandt. For dette findes der også en veludviklet antropologisk teori, man taler om camp mentality for eksempel. Altså det der, at man afsonder sig fra sine opgivelser. Det klassiske eksempel på det er jøderne, der kommer ind i Kanaans land, som gang på gang påmindes af deres profeter og dommere om, at de skal på enhver pris afholde sig fra kontakt med landets befolkning. Og det, den slags forhold kan man altid se på, at den lovgivning, der regulerer de sociale relationer for en sådan gruppe, er meget skrappere indadtil, end de er udadtil. For eksempel er det, hvis man ser på den krigslovgivning, som findes i Mosebøgerne. Der er det jo sådan, at der er forskellige regler for, når man kommer ind i Europa, eller kommer i krig med nogle moabitter og ammonitter, hvad skal være, omkring ind i folkeslaget. Og man så erobrer en by, så skal man gøre sådan og sådan. Man kan slå mændene ihjel og tage kvinderne og børnene til fange, eller man kan, der er forskellige variationer over det her tema der. Men nogen bliver sparet, og der ligesom anlægges en eller anden form for betragtning over det.
Men hvis det er nogle af Israels stammer, man er angrebet med, så er der ingen pardon. Så skal de hugges ned. Alle sammen. Byen jævnes med jorden, kommer aldrig nogensinde med på et bosættelse på det bagkende sted. Det er benhård justits indertid, og vi kender det for eksempel fra sektor i dag, ikke? Religiøse sektor af enhver art, der har ført benhård justits til for at forhindre frafald ud af sætning. Det er det fænomen, som man kan beskrive som en camp mentality. Med en skarp grænse mellem et dem og et os. Og når man kigger nærmere på det, så tror jeg heller ikke, at der er tale om noget som helst i den retning i Egypten. Diskussionen her kan føre ret til en masse teknikalitet. Så det tror jeg, jeg vil holde mig fra. Men det er klart, at den lovgivning, som romerne selv har skabt, eller har bringet i værk med denne kasteinddeling af befolkningen der, den i sig selv måske kan fremme en vis form for endogami, det er det modsatte exogami, hvor man gifter sig udadtil, det man gifter sig ind i den sociale gruppe endogami, fordi man bliver forhindret i at stige op. Her for eksempel, som der står i denne her, i paragraf 39, nu får jeg igen en engelsk oversættelse, hvis if a Roman man or woman is joined in marriage with an urban Greek or an Egyptian, their children follow the inferior status. Andre ord, deres børn bliver sendt ned i gruppe 4, det er for også, hvor kønterne og de almindelige regler er. Og sådan tager man højde for, i disse 100 paragrafer, som den lovgivning har, tager man højde for, at man vil ikke se nogen social mobilitet ved at holde landet besat og presse så meget, hvis det overhovedet er muligt. Kan man overhovedet sige noget som helst om mere om det her? Udover at man ikke kan finde nogen klar forklaring på, hvorfor der praktiseres brorsøsterægteskab. Ja, bevis det kan jeg ikke, men jeg vil gerne prøve på at snakke for heldige køre den her samling. Og det er, at jeg tror, at det her fænomen, det er et græsk fænomen. Vi har det jo sådan her i, og det farver også hele debatten omkring sådan nogle ting her. Hele vores holdning til Mellemøsten er jo farvet af, at det er nogle sortsmuslige orientalere, der bruger i de områder her. Hele debatten, faglitteratur igennem 100 år, afspejler det der. Ikke? For når man ikke kan komme med andre argumenter, så ser man det som resultat af lov. Altså, af kulturation kalder man det med det tekniske ord. Egypterne har fået lidt af skrækkelige, eller hvem det nu er i Egypten, der praktiserer incest. Det er noget, de har fået, fordi de har rejsesfulde perser, og det kommer til en lille. Og perserne, når man ser på dem, der diskuterer forholdet blandt perserne, så har de fået fra Egypten, og sådan kan man sende aben rundt i hele Orienten. De eneste, man aldrig placerer noget, det er grækkerne. Men for det første er det sådan, at det er alt peger på, når man analyserer det materiale fra Egypten, at det er grækkerne, der gifter sig med hinanden. Og for det andet, så har man bekvemt overset den kendskærning, at både i Sparta og i Athen var halvsøskende ægteskab tilladt. Jeg kan ikke sige noget om omfanget af det, fordi det er noget, som ikke er undersøgt. Men det forholder sig med det, på samme måde som vi altid overser at vælge at bagatellisere grækernes pæderasti. Og i dag så pladser til dialoger og en indsats til bekendtskab med den antikke kultur, jeg vil så sige, at klassesprog, som det er, jeg har, og en beskæftelse om det her. Så kan man læse alt den slags der om, hvordan det, hvor ønskværdigt det er, at en moden, klog mand, eller en ung, uerfaren dreng, allierer sig med en klog og moden mand, for dermed at lige få den rette socialisation ind i det græske samfund. Og det fremstilles som noget, okay, måske lidt mærkeligt, men alligevel dog, der er acceptabelt, og der er seksualitet, no way, ikke? Men det er noget sludder. Det er lige så meget sludder, som hvor hele vores billede af den græske kunst, og templerne, den rene, hvide marmor, det ubefærdige. Vi ved i dag, at det har været malet i kræsse farver. Alt er bemalet. Alle statuer er blevet bemalet. Jeg ved ikke, om I så den der udstilling på biblioteket for et par år siden, der hedder Klassekonger. Pragtfuld udstilling, som resulterede af de seneste mange års forskningsarbejde, baseret på materiale fra Vatikanen, München og biblioteket i København, hvor man så Apollon-statuer i forskellige metallegeringer. Nogle brystvorterne i en type farver, eller en type metal, og andre dele af kroppen i andet. Altså vinkelmand, oprindeligt til vores marmor,
fetishisme ville være korset sig, hvis han så sådan noget der. Men sådan var den græske kunst. Den var bemalet. Og vi ved fra tekster også, at statuerne ikke var bemalet, de var ikke færdige. Men vi har stadig alt det der med den hvide kunst, den Thorvald, og så videre, så videre, så videre. Så vi kan ikke lide alt det. Alt, hvad der ikke passer ind i vores billede af, hvordan vores kulturs vugge var eller burde være, det overser vi bekvemt. Og deriblandt er også, efter min opfattelse, det der med, at grækerne faktisk i et eller andet omfang, som ikke kan blive reddet for, giftede sig selv med deres halvsøskende. Det var jo altid tilladt. I Athen skulle, hvis man havde fælles far, og i Sparta, hvis man havde fælles mor, eller også, det kan vi sige meget lidt, man omvalgte. Men sådan var det altså der. Nå, det andet materiale, det jeg kan måske synes at være interessant nok, men det der materiale, der virkelig rykker og er interessant og helt unikt, det er det persiske. I faglitteraturen af det her, der snakkes der også af til om perserne. François Héritier, som har skrevet en bog, der hedder Morten og de to søstre, som det der fik sat op på mærket oprindeligt. Hun siger i en fodnote et sted i starten af bogen, ja, men hun ved godt, der er noget med grækerne og store ægypterne og perserne. Men, siger hun så, det ægyptiske materiale, det gælder kun for forskellige sociale segmenter, og den formulering er virkelig vås. Og det persiske materiale, det er 600 år senere, kildematerialet er 600 år senere end det, som det angiveligt handler om, og derfor er det kan ikke bruges. Og det er rigtigt, som det kun er lavet materiale, der var 600 år senere de fænomener, som materialet påstås at handle om, så vil det ikke kunne bruges, i hvert fald ikke tillægges nogen større vægt. Men det er her. Det passer simpelthen. Det er nemlig sådan, at vi har et fra Persien et fuldstændig ufatteligt interessant materiale, som ovenikøbet er samtidig med det, som det handler om. I Persien hersker der fra omkring år 550, altså kort før perserkrigene de krige til perserne var i gang før årtiden, kommer der en religion ind, som hedder, vi taler om en gud, der hedder Zarathustra, også kaldet Zoroastra. Zoroastra er den græske betegnelse for drejning af Zarathustra. Så vi kan ikke tale om Zarathustra-religionen eller Zoroastra-religionen. Det er sådan set samme sag. Den er attesteret i de ældste græske persiske dynastier, nemlig Achæmeniderne. Det er dem, som perserne slås mod. Det er det, hvor vi har konger, der bærer navnene Darius, Xerxes og hvad det er, som hedder. Så er der nogle mellemliggende dynastier, som vi kan springe op og finde ned på her, hvor religionen også er attesteret, men vi ved ikke så meget om det. Og så kommer vi endelig ind i den periode, som begynder i 224 og slutter i 651, da araberne erobrer Persien, som man kalder Sassanidetiden, efter det dynasti, der Sassanidedynastiet. Og i Sassanidedynastiet har man en, under det har man en meget, meget stærk stat, som man havde i Achæmeniderne. Og her kan man sige, at statens og kirkens institutioner forener sig til at skabe et konglomerat, som bygger nogle meget, meget stærke institutioner op, og ikke mindst en utrolig interessant og mærkværdig familielovgivning, som er kernen i det persiske samfund. For nu at tage hovedbrikkerne først, i undersatsanilerne og den form for Zarathustra-religion, der er det ikke bare sådan, at incest praktiseres, men det er den officielle ideologi, der opmuntres til det. Og her er det ikke bare ægteskab mellem bror og søster, det er også mellem forældre og børn. Og det er ordentligt købet sådan, at der er en rangordning mellem de ting her, således at mor-søn ægteskab er finere end far-datter ægteskab, og begge de to går forud for et bror-søster ægteskab. Og hvad vil det så sige, at det er finere? Det vil sige, at det er mere frelsebringende. Så hele pointen er, at samfundets sociale struktur, herunder altså også familiestrukturen og fællesskabsstrukturen, er indskrevet i det religiøse liv. Alle arbejder med, samfundets forskellige institutioner er udformet således, at de tjener til, at verden kan fortsætte på den måde, som sandheden nu mere, den bør fortsætte. At familien kan, den enkelte menneskes familie, den enkelte mandsfamilie først og fremmest, lever videre.
Man kan således, at hans søn kan udføre de nødvendige ofre, til så kult det er ham og hans afdøde far for evigt, at livet i det hele taget fortsætter. Med andre ord, med finere mener jeg, at der taler om et frelse. Man arbejder med sin egen frelse. Her er ikke tale om nogen form for protestantisk Gud alene råder og noget. Nej, mennesket arbejder med på sin egen frelse. Og det kan det gøre på en lang række forskellige måder. Men blandt disse måder, når de diskuterer sin religiøse litteratur, er den vigtigste, det er at praktisere incest. Det er det aller vigtigste, det er det bedste menneske kan gøre for at arbejde med på sin egen frelse. Så det var så hovedpointen. Nu skal jeg lige sige lidt om, hvad det materiale, der danner baggrund for det. Det er for det første nogle tekster, juridiske tekster. Det er ikke sådan, at vi har en, en familielovgivning. Det ville jo være herlig, hvis vi havde en ægteskabslov, ikke? Af 533, hvor der står, at hvis man gifter sig på den her måde, så kan det gøre sådan og sådan og sådan og sådan. Det har vi ikke. Men vi har noget, der er lige så godt, og vi skal gå endnu bedre. Nemlig, vi har arvelovgivning. Fordi arvelovgivningen, den skal jo tage stilling til alle de komplikationer, der opstår, når familien nu bygges op på den måde, som jeg har skitseret. En mand siger for eksempel, jeg testamenterer det der halsbånd her til min kone, og så den her ring og den her perle eller hvad, til min datter. Men, siger han så, hvis jeg nu gifter mig med min datter på et senere tidspunkt, og så er jeg nødt til at lave det om, fordi så gælder der jo andre regler her. Og hvis vi får børn sammen, siger han så i næste åndedrag, og så modificerer han reglen en gang til arvelovgivning. Så i første omgang, så er det sådan. Hvis han gifter sig med datteren, så får det nogle andre konsekvenser. Hvis han med datteren får børn, så får han nogle tredje konsekvenser. Og hvis han yderligere gifter sig med sit barnbarn, hvilket også kan forekomme, så kommer der nogle yderligere konsekvenser. Med andre ord, vi har en relativt omfattende arvelivningslovgivning, som indirekte, altså, den tager det fuldstændig for givet, at selvfølgelig kan man gifte sig på den måde. Ja. Så det skal bare være trådende ud, hvad er konsekvenserne af de her ægteskaber. Og det er faktisk en uhyre interessant dokument at se det der. Fordi det der forsøger man jo at tage højde for, som vi er en anden lovgivning, for de komplikationer, som en sådan familiestruktur kan føre til. Det er virkelig, når man ser det første gang og er uforberedt, så er det hørt det til i den mere vilde ende af, hvad man kan forvente sig om det slags ting. Så findes der derudover en kommentarlitteratur. Der er en 3-4 store tekster, der er tale om her, og flere mindre tekster, som diskuterer alle disse fænomener. Også deres oprindelse, deres konsekvenser og lignende ting. Og det er blandt andet i denne kommentarlitteratur, at man møder den der rangordning af, hvad der anses, hvad der er finest. Og også en række begrundelser for at praktisere det her. Og endelig også en masse udmærkede betragtninger om, som kaster nogle skæve sideblik ind over fænomenerne her. Der er en række analogier, man kunne kalde dem eugenisk karakter, hvor man, altså, og siden mennesket overhovedet tæmmede dyr, eller sluttede sig til dyr, så har man forsøgt at lave krydsninger af dyr, avle dyr, avle på forskellige måder. Det vil sige, at man er fuldstændig klar på, hvad der sker, hvis man tager to dyr og lader dem parre sig med hinanden. Og det er typisk i den del af verden, der skal man som et eksempel på, at det ikke er særlig godt at gøre det. Der er der et eksempel fra en par, en arabisk og en persisk hest. Så får man en eller anden kreg, der ikke har den arabiske hest hurtighed og den persiske hest udholdenhed, og det er også en lille betragtning. Og det er klart, at værdidommen der er jo fuldstændig farvet af den kultur, hvor i de fremsættes. Men altså, jeg nævner det mest for at sige, at man skal reflektere også over den slags ting. Perserne er faktisk også meget opmærksom på, at omverdenen kan godt have det svært med deres forskellige praksis. Og tekster forsøger også at tage højde for det, og at finde frem til en begrundelse for, at man nu har den praksis. Det er klart, at den indre persiske begrundelse, deres egen begrundelse, den henviser selvfølgelig til grundlæggende skabelsesmyter. Der findes dialoger mellem religionsstifteren og skaberguden.
som jo fortæller regeringstifterne, at man skal bare blæse på, hvad andre mennesker mener, fordi sådan og sådan og sådan. Han skabte sin verden ved at gå i selv med sin datter, hvad det andet og lignende ting. Og det kan man som regionshistoriker kun sidde ved siden af og sige, nå, sådan, det er så, hvad de selv mener om det. Men hvor praksis stammer fra, det ved vi. Men at den er udbredt, det er der ikke nogen større tvivl om. Det er nemlig sådan, at hvis man kigger ud over det persiske materiale, og ser på, hvordan resten af verden er beskrevet perserne. Vi er jo nede, som jeg sagt, fra omkring år 224 til arabernes erobring. Så findes der en rig hot litteratur omkring den slags her. Både fra de klassiske forfattere, som man skal bruge med meget, meget stor forsigtighed, men også en lang række andre kilder, som jeg har undersøgt, armeniske, georgiske kilder, syriske kilder, og også de arabiske kilder, som jeg selvfølgelig er interesseret i det her. Og de er altså ret interessante. Jeg vil lige med det samme sige, for de er, der er fortroende med antikke forfattere. Men dem har man altid det problem, at kildeforholdene er uafklaret. Altså man overskruer de efter en anden. Ikke? Hvis man har 10 forfattere, der siger nogen om det samme med forskellige variationer, så bliver det jo ikke nødvendigvis bedre, hvis man kan påvise, at de alle sammen er i samme afhængighedsrække efter en anden. Så er det kun det mindste, der tæller. Så når man giver sig ind på sådan et felt som de antikke forfattere, så løber man uværligt i nogle alvorlige historiske metodiske problemer, det vil jeg ikke trække jer med her, men jeg siger det bare for, at jeg tror, at jeg bare sådan citerer løst og fast fra hvad Strabo og Pausanias og forskellige andre nu måtte have mindre den slags ting der. Men der er en masse materiale herfra, som sådan set er interessant. Det, der imidlertid er vildt interessant, det, som jeg kan se, det er for det første en lovgivning, som Diocletian forsøger at få igennem i det østromerske rige. Diocletian er en romersk kejser omkring år 300 efter Kristi fødsel. Han er gået ned i historien som den, der blandt andet deler Romeriet op i fire med fire kejsere, til trakkerne også kaldet. Og det er vist, at jeg er kendt for en enorm, de mest omfattende kristenforfølgelse, som man har udhavet i oldtiden, som også er de sidste, man har. Fordi da han dør, og det ene falder for hinanden, så kommer Konstantin den Store til magten, og så bliver kristendommen den officielle religion. Så det er sådan de sidste krampetrækninger, det er den der Diocletians kæmpe kristenforfølgelse. Men Diocletians eget område i Romeriet, det var Østromeriet. Og her forsøger han gennem en række edikter, udstedt i blandt andet Damaskus i 280'erne, at få det, der som havde været en udbredt persificering, hvordan angår familielovgivning under kontrol. Når man læser hans beskrivelse af, hvad man ikke må, så er det som at læse en katalog over den persiske måder at praktisere ægteskab. Og Diocletian omtaler nemlig også krystalklart, altså bedsteforældre og børn, eksempler. Ikke? Jeg siger, tager her, læser bare op her, bare nu får jeg med til det. Daughter, granddaughter, great-granddaughter, mother, grandmother, great-grandmother, maternal or paternal or maternal aunt, sister, sister's daughter and granddaughter, awesome, stepdaughter, also stepmother, mother-in-law, daughter-in-law, og andre degree, andre grader af ægteskab. Altså det er sådan for en helt katalog over persernes praksis her. Det vil jeg ikke finde sig i det der. Men man kan se, at det ikke virker, fordi 10 år efter, så må han udstede det samme dekret, eller bare hjalp den en gang til. Og så er Diocletian jo ikke helt dum, fordi han forstår også, at man kan ikke opløse sådan hokus pokus i en familiestruktur, som er indebrændt, hvor en masse mennesker så sig bliver forladt, hængende et eller andet sted i systemet. Børn, der pludselig ikke har forældre, eller i hvert fald kun én forældre, ægtefæller, der ikke længere er gift med hinanden, og dermed alle de øvrige komplikationer, det der. Så han siger, at de her tråde må man redde ud, og karakteristisk nok, så giver han en halvfuld i børnene, fordi børn, det er børn, og men forældrene får en, det som man på engelsk kalder, en grace period på et år, til at redde tråden ud og få organiseret deres skilsmisse på en sådan måde, at de kan fortsætte lige efter det. Det hjælper nok ret meget, det må man sige. Der er også andre kilder, som er lige så informative. Det her er der ingen grund til at tro på, at det ikke er meget, meget en det beskrivelse, at Diocletian giver, at den er korrekt. Ja, der er ingen grund til at udstede dekret to gange, hvis det ikke var, fordi det til en vis grad dækkede forhold. Også i Persien er der jo kristne. Og også her har vi en masse materiale, som kaster lys over persernes praksis.
Her skal man være en anelse mere forsigtig, fordi det er klart, at de kristne i Persien er en mindretalsgruppe, og derfor vil deres fremstilling af persernes forhold uværligt være lidt farvet af denne negative fordel. Men igen, når man sammenholder de forskellige betragtninger med hinanden, så kan man se, at så får man det samme billede, som man får fx fra teokratiens lovgivning, plus persernes egne kilder. På det tidspunkt her kan det så måske være igen en rimelig lige at stille spørgsmål om, hvad årsagen til, at den her praksis så kan være. Og der kan jeg gøre det meget kort og sige, at vi ved det ikke. Man igen kan man argumentere økonomisk. Vi kan ikke bruge argumenter som Kant-metaller til her, fordi der taler om en majoritetsgruppe, det er simpelthen en persisk befolkning, der taler om her med visse kristne overtagelser og lignende ting. Men til gengæld så kan det måske være lidt legitimt her at stille spørgsmålet, hvor mange praktiserer sig det her, og udbredt bare til fænomenet. I Egypten, som jeg sagde, der er der noget, der taler, eller de, der er specialister i demografiske undersøgelser på det materiale, man har fra Egypten, siger, at imellem en tredjedel og en fjerdedel af befolkningen, som vi kan se, har praktiseret brorsøsterægteskaber. Hvor mange har nu praktiseret ægteskaber her af den her type her? Ja, igen det samme. Det ved vi jo ikke noget om, desværre. Det ville jo være herligt at have en statistik på omkring det her. Men det har vi jo. Men vi har en enkelt spørgskilde. Altså man kan sige, hvis som nogen har sagt, hvis der ikke er ret mange, der praktiserer det, jamen så kunne det måske være, altså fordi man virkelig ikke rigtig havde lyst til det, og nogen, der har fremført det synspunkt, har ovenkøbt set det som sådan en støtte til Vestermarks hypotese om, at der ikke findes nogen naturlig seksuel tiltrækning mellem personer, der bor meget, meget tæt sammen. Men vi har en kilde, som ikke er særlig venlig over for perserne, kan man sige. Det er godt nok en persisk kilde, en metropolit, som har skrevet en større afhandling om ægteskabspraksis og social lovgivning og bestemt i Persien i det 8. århundrede. Og han har en interessant bemærkning om perserne. Fordi han er den eneste, i hvert fald jeg har fundet, og jeg tror også den eneste i hele oldtiden, der pludselig lægger mærke til, at der er, hvis man skal tro ham, en højere grad af deformitet blandt persernes børn. Han siger her, han nævner, at resultatet af dette smussige ægteskab, som man kalder det, som man også anser for at være abnormt, det er, at man oftere i det tilfælde hos andre ser deformiteter på lemmerne, øjnene, altså hænder og fødder, og eventuelt også på hudens farve og sådan noget. Og så siger han, dette tolker perserne selv, altså zoroastrene, det tolker de selv som et tegn på, at disse børn er særligt udvalgt af guderne. Eller af guderne. Bare dog, hvis resultatet er en relativt udbredt form for inbreeding blandt perserne, fører til en højere, eller en synlig, fordi jeg tror ikke, man har haft statistik på det, men en synlig størrelse af en synlig mængde af defekter hos børnene. Så i stedet for at tolke det negative, så må vi hellere stoppe med den her praksis her. Så reagerer perserne ifølge den her kilde med at sige, at disse børn her, de er særlig udvalgt. Altså man vender simpelthen det negative til noget positivt. De er særlig udvalgt. Og det finder vi ikke, man kender også fra en lang række andre regioner. Altså hvor folk, der har, der er for eksempel epileptikere, i det klassiske eksempel, epileptikere, folk der er, hvad vil jeg sige, de er sådan svæbegade og hovedet, evnesvagere, ved jeg, I pludselig kan få et særligt ophøjet status. De tillægges nogle særlige egenskaber, netop fordi de bare er usædvanlige, de afviger fra den almindelige normen. Og det er det, passeren til synlighed gør her. Hvis man beslutter fra denne her, fra det her materiale her, fra denne ene kilde, så kan det godt være, at man kunne tolke det sådan, at det har været ret udbredt i passeren det der. Således at omgivelserne har lagt mærke til, at der var nogle særlige konsekvenser af det, det er en vis form for en større mængde deformitet. Jeg nævnte, at der i hele det østlige Middelhavsområde synes at være en udbredt praksis for noget, der ligner det her. Det varierer naturligvis fra etnisk gruppe eller nationalitet til fra den ene til den anden. Men generelt er det meget, meget udbredt.
Et af de, vi har for eksempel fra et ældre materiale, som jeg jo kender os via første hånd, for eksempel hittitterne, babylonerne og lignende ting der, der har man en ret, der har man jo en ret omfattende lovgivning, verdenshistoriens første virkelig omfattende lovgivning, kender sig begrebet Hammurabis lov, for eksempel hos babylonerne, som er fra omkring den første halvdel af det andet og 1000 før Kristi fødsel, der er det strengt forbudt. En der form for, hvad vil det sige, incest er strengt forbudt. Hos hittitterne ser det også i første omgang ud, som om de har sådan en skrab lovgivning. Det har de også på nogle punkter, men den er ikke nær så skrab, som med den, man finder i Bibelen, og ydermere er det sådan, at det er socialt betinget. Altså for eksempel må man ikke gå, en mand ikke gå i seng med sin kones søster, medmindre konen altså er død. Sådan er det ikke hos babylonerne. Det er yderligere sådan, at han må ikke gå i seng for eksempel med to søstre, med mor og datter på samme tid, medmindre de altså er slaver. Altså så snart de er frie mennesker, folk, hvad skal vi sige, med borgere og lignende ting, så gælder der et regler, så snart det er slaver eller nogle andre nogen, så kan det være det samme, så kan man sådan set gøre, hvad man vil. Så det er igen med grundet et andet sæt, det har ikke noget at gøre med om de nu er søstre, og det er mor og datter, men for eksempel begge to og lignende ting. Vi har et berømt brev fra en af de store hittitterkongerne, Superhuman den første, som regerer omkring 1360, som slutter en aftale med en af sine konge i det, vi i dag vil kalde Armenien, altså den østlige del længere østpå i Tyrkiet. Og for at besejle denne traktat, det er en versalt traktat, en titel, der dominerer den store magt, så giver han denne her konge en af sine døtre til ægteskab. Og så skriver han til ham: nu skal jeg sige noget ting her. Nu bliver du så min svigersøn. Det er også i orden. Det ser jeg frem til. Men når nu din kone, min datter, får besøg af en af sine søstre, og det vil hun jo gøre fra tid til anden, så understår du, at I går i seng med søstren. Jeg ved godt, siger Sophie, jeg ved godt, at det er praksis i dit land, men det er der altså ikke i vores land. I tidligere, det ville de ikke finde sig af. Der var der relativt skræbt i Hurkanas land, der kunne simpelthen være det samme. Og sådan er der rundt omkring punktvis en række ting, der tyder på, at det østlige middelhavsområde har kendt til den her form for søg for modorganiseret samfundet på praksis, også langt tilbage. Men det er altså ikke rigtigt til. Lad mig slutte med et meget kort, med at citere en artikel, en lille citat fra Margaret Mead, en berømt amerikansk antropolog, som skrev en Lexicon-artikel for 40 år siden om emnet incest, som hun selv har skrevet meget om. Margaret Mead var i virkeligheden den, der første gang bragte meget af de ting ind i en mere til en større offentlighedskendskab. Hun lavede feltarbejde som ung på Samoa, det er siden hendes feltarbejde senere blev kritiseret meget, at der er folk på Samoa, der simpelthen lavede krimi af. Men lad det nu være. Hendes arbejde spillede en kæmpe rolle for Claude Lévi-Strauss, da han var ung. Han har selv citeret hende for en historie, som jeg lige kort skal gengive. Margaret Mead står på Samoa, og så siger hun til, via sine informanter, til nogle af dem interviewer, så siger hun: går en mand nogensinde set med sin søster? Samoanerne kigger til højre og efter. Tydelig utilpasset med spørgsmålet. Men Margaret Mead er jo forsker, så hun insisterer og stiller spørgsmålet igen. Hænder det nogensinde, at en mand går i seng med sin kone? Søster. Nå, da hun så bliver ved med at presse på, så bliver det, der bliver udspurgt, de bliver sagt til resten af sin hjemme. Hvordan er hun skruet sammen ind i hovedet, siden hun stiller sådan nogle spørgsmål? Hvad er det for noget, ikke altså? Men endelig, hårdt presset, så siger de: nej, selvfølgelig går en mand ikke i seng med sin søster. For hvis han gjorde det, hvem skulle han så gå på jagt med? Hvem skulle han dyrke haven med? Hvem skulle han gå ud og fiske med? Og det er der, Lévi-Strauss tager sin afsæt i det, han siger. Jamen det er jo fordi, hvis man kan kun få nogen at gå på jagt med, nogen at jage med, nogen at dyrke jorden med, hvis man har alliancer. Så mænd må derfor give deres søstre til andre mænd, og så får de kvinder tilbage.
Og det kan så enten foregå ved, at A giver, giver kvinder til B, der så giver kvinder den vej, eller det kan foregå, at A giver til B, der giver til C, der giver til D, og så går de videre. Og det er det system, der vi står med program på ude i udarbejdet, hvor han siger, at menneskeligt samfund består af alliancer, hvor man udveksler varer, og den fineste vare, ja, det er kvinder. Og det gjorde ham selvfølgelig ikke helt populært. Men teorien er nu ikke helt vanvittig i sig selv. Men den skal ikke, det skal diskutere her. Det er bare for at komme tilbage til Margaret Mead. Margaret Mead skriver så i 1968 i Encyclopedia of Social Sciences, eller hvad det functionally, the incest taboo serves to establish a double set of boundaries, the dimensions of which are specific to each society. Observances of correct behavior within these boundaries confer certain benefits, such as solidarity with the family and the household, clarity of rules, continuity of social ties based on marriage with families, clans, communities, tribes, or political states, and clarity of definition of the larger group, the caste, the class, the cluster of lineages, the village, the tribe, the religious group, or the nation, within which marriage is permitted and outside of which ties based on marriage should not be formed. Hvis man spørger på baggrund af det her, den her statement her, hvad sker der så med de samfund, som ikke observerer, som ikke de her incest-tabuer, som praktiserer incest? De skulle jo så ifølge det her falde totalt sammen. Det skulle ikke være muligt, og det er det, der har været antaget både hos Freud og altså mere socialt end Freud, tænker jeg, mere spekulativt. Hjørne, men i hvert fald hos Levi Strauss, der er jo samfundsvidenskabsmand, de skulle kollabere, de skulle ikke kunne lade sig gøre. Og der er jeg så kommer og siger, det der, så mit hovedlæge var oprindeligt med bogen, men det passer simpelthen ikke. Perserne eksisterede aldeles glimrende i alle flere hundrede år. Muligvis længere tilbage, det bruger jeg også noget til på et bogen, og prøver ikke, det skal jeg ikke rette, jeg vil lige, hvorvidt man kan få akaminiderne, altså små tusind år længere bagud, skubbe det her bagud, det er sådan set hip som har. Vi har i hvert fald 400 år, hvor det er uhyre velattesteret. Vi har det græske politiske materiale også i hvert fald på 400 år, uhyre velattesteret. Perseriet og Zarathustra-religionen forsvinder ikke. Perserne bliver overtaget af araberne, som ganske langsomt får tvunget Zarathustra-religionen tilbage. Blandt andet ved at indføre en skat på dem, der ikke konverterer til islam, som det simpelthen også gjorde andre steder, hvor araberne kommer frem. Men Zarathustra-religionen er overhovedet ikke død. Men det er jo bedste velgående også her i Danmark. Det er dem, der hedder Parsis, hvis jeg giver parser og parser. I et par hundrede efter, at den persiske erobring, så er der en større udvandring, der finder sted fra Persien til Bombay. Og der bliver de ind til 1400-tallet, hvor de så første gang, ja, der bliver de stadig. Men i 1400-tallet sender man så en ekspedition tilbage til Persien for at se, om der stadig er Zoroaster, og hvordan forholdene hele tiden er i Persien. Og det fører til nogle interessante konsekvenser og opblomstring af en litteratur og også en dokumentation omkring det her, som jeg skal fortælle mig her. Det er også sådan blandt moderne parser, at de i dag er altid for ganske nylig benægtet, at man nogensinde har praktiseret det her. Det er simpelthen ikke salonfæg længere at gå ind for det her. Og man har blivet forklaret med det fra kusineægteskab og lignende ting. Men det er altså også slut. Alle de, der er også et par sige scholars, som arbejder med de her ting, og de har for længst at kende det. Når man bare siger, at sådan var det. Parser findes altså i stor udstrækning over i verden. Der er sådan et par sådan minoriteter her, navnet i Sverige. Og blandt de mennesker, som i min verden er kendte og interesseret i det, så kunne jeg nævne, at de har kendt en Tsubimita for eksempel. Så en kendt eksempel for en parser. Der er millioner parser over hele verden. Så religionen forsvinder ikke. Den omtolker man måske nok sin praksis, den religion til at praktisere det her på længere måde. Der findes også Zarathustra-tilhængere i Persien, der har de minoritetsstatus og er repræsenteret i det persiske parlament med to mandater. Kunne jeg lige sige, også at forestiller sig, at der kun sidder rabiate gamle i det. Der er altså også repræsentanter for de forskellige persiske bibliotekarer. Og hvis det er sådan, at man praktiserede, det var grækerne, der praktiserede det, eller uanset om grækerne eller ej, så har de simpelthen også fortsat det bedste vilkår. Den påstand er altså, at man kan sagtens have civilisation fra incest. Man kan muligvis have nogle kinesiske konsekvenser, hvis man driver det ret.
intensivt. Men det har der ikke været tale om, og her kommer sådan en sidste bemærkning. I begge samfund har det været praktiseret inden for den kontekst, der hedder polygami. Det vil sige, hvor en mand har flere kunder. Hvis vi nu tager det mest ekstreme eksempel, nemlig mor-søn-ægteskab, så siger det sig selv, at en søn i Persien kan... kun én af kvindens sønner kan være gift med en. For det første forudsætter det, at faren er død. Og ellers skal den til sønneren sammen ikke ud. Moren må være ledet og skal altså bindes til en mand, fordi hun må ikke være ledet på markedet. Kvinderen skal på en eller anden måde være bundet til en mand, i en så snart de er, er blevet modet med kønsmålet i Persien. Så kun en af sønnerne kan gifte sig. Og denne søn kan meget vel tænke sig at være gift med to-tre andre kvinder. Med andre ord, når man læser den del af faglitteraturen, som handler om de genetiske konsekvenser af det her, så vil man sige, jamen altså, at effekterne af det her vil normalt blive watered down, simpelthen. Ikke? Fordi det kun er ganske, så at sige, opløses i mængden af øvrige normale ægteskaber inden for disse grupper, der praktiserer og også praktiserer incest. Så medmindre man har gjort det meget intensivt, så skulle der ikke være nogen større konsekvenser af det. Og der er det så muligt, at denne kilde, som jeg citerede før, denne metropolit fra det 8. århundrede der, som taler om mulige genetiske konsekvenser, at det han beskriver og forholder sig til, det er, hvad skal vi sige, krampetrækninger. Nu er vi henne i det 8. århundrede, det vil altså sige et par århundrede efter den arabiske Europa, Og det antal mennesker, der praktiserer det der, det kan godt være indsnævret til i voldsomt. Fordi her befinder man sig under et voldsomt politisk og religiøst pres fra araberne. Og når antallet af folk, der skal praktisere incest, formindskes, så kan man godt forestille sig, at det bliver lidt mere intensivt, og så kan man måske begynde at se eventuelle genetiske skader af. Men som hovedet vil jeg sige, at det er ikke ret meget om. Men at samfundet skulle bryde sammen, fordi de praktiserer incest, det tror jeg ikke på. At kultur skulle være umuligt, fordi man praktiserer incest, også far, mor, barn. Det tror jeg heller ikke på. Tak skal du have, Bolle John, for et fantastisk foredrag. Det er altid utroligt at høre folk, der øser af så enorme special viden, og specielt når det gøres med så stor elegance, det må jeg virkelig sige. Det er meget længe siden, at jeg har beskæftiget, bortset fra, da jeg har beskæftiget mig med oldtid. Jeg tror, de fleste af os her har det nok sådan, at det var en gang tilbage i gymnasiet. Der hørte man netop ikke meget om den slags ting, hvis man gjorde, at det er fuldstændig rigtigt, som du siger, så blev det altid enten bagatelliseret eller stigmatiseret på sådan en interessant måde, hvor det så blev gjort til noget særligt, der skulle ikke tage afstand til. Nu er det jeres tur, og jeg kunne forestille mig, at der kunne være interessante spørgsmål til Poul af den ene eller den anden art. Kommentarerne er også velkomne. Det er også muligt, at nogle af jer har læst Poul. Ja. Okay, Margaret Mead, omtalte du. Ja. Jeg har altså hørt en forelæsning i biologi, hvor det blev fortalt, at hun blev narret af de der samurakvinder. Hvad mener du om det? Jeg har læst lidt om det der debat der, og det er der muligt, at hun blev narret. Altså, det har ingen betydning for det her emne, fordi... Nå, okay. Jeg har det ikke. Det er bare sådan en introduktion til Margaret Mead, fordi hun er sådan den, der i oplevelsen startede den her del af den her debat, og inspirerede Levis Rus. Men altså, perserne og det bygget slet eksisterer uafhængig af, hvad Margaret Mead blev narret som mor eller ej. Men det er rigtigt, nogen siger, at det passer ikke. Og andre australske antropologer har skrevet, at det er helt rigtigt, altså. Det er rigtigt, at hun havde den vanskelighed, hun måtte kommunikere som meget via informanter på det sprog. Ja. Det er selvfølgelig ikke sikkert. Men det er en, ja, så skulle jeg ikke have nævnt det noget, for det har ingen tvivl. Okay, ja. Altså man lige spørge en ting til. Ja. Det er, synes du så, at vi skal tillade en sex her i landet? Det startede du jo faktisk. Det startede jeg siger. Nå, okay, det var det ikke. Der var du bare ikke. Ja, det var det så mange gange, og det synes jeg selvfølgelig. Det synes jeg selvfølgelig ikke. Altså, det gør jeg ikke. Det er helt alvorligt. Jeg mener det simpelthen ikke. Mit sigte var, som jeg sagde, et teoretisk sigte oprindeligt for at få hul på nogen til det her gængse. Altså, jeg har ingen anelse om, det har jeg måske muligt nok med Freud, og Søger og Levi-Strauss var alt det her, er faktisk det dominerende grundlag for meget af den måde, vi tænker om samfundet på. Ikke? Og det er derfor, jeg har lyst til at gå ind i den debat. Så det er virkelig meget teoretisk sigte. Men det er klart, at for at nå den teoretiske, den fremlægger et meget, meget stort empirisk materiale. Ikke?
som jeg håber er skrevet sådan til det. Det vil sige, at bogen er ikke skrevet, det vil jeg gerne sige, hvis jeg nu skal gøre reklame for os at sælge den. Den er ikke skrevet for egyptologer, og heller ikke for analyser. Der er alt teknisk, hvad der er, det er sagt, det ligger nede i fodnoterne, som er taget sat som slutnoter, eller hæder, så man kan læse teksten uden at sige. Den er skrevet forhåbentlig, og jeg har set nogle anmeldelser, danske anmeldelser, at det skulle kunne læses af ganske almindelige veluddannede mennesker, som jeg der sidder på fra forskellige billeder. Den er ikke skrevet for fagbrug. Det er den altså ikke. Ja. Er du dog med på, som du startede med at sige, at ved overhovedet at historisere, om jeg så må sige, den der seksuel praksis imellem beslægtede mennesker, så er du også med til at relativere det. Det startede jo til jo. Du åbner op for en interessant debat, jo, kan man sige. Så du som forsker trækker følehornene til dig, så snart... Nej, jeg vil ikke sige, jeg vil ikke gå ind for at sige, okay, nu fordi man har gjort det dengang der, og det kan lade sig gøre, nu når samfundet bryder sammen, så skal vi også praktisere det. Hvorfor skal vi ikke det? Ja, det ved jeg sgu ikke, men altså... Jeg læste oprindeligt inden jeg blev egyptolog, der læste jeg faktisk jura. Og jeg kan huske fra den gang, som vi havde borgerlig ret, som den gang jeg havde det. Der var min indtryk, når man læste dommer, og det var blevet opfordret til at læse, at det var faktisk utrolig almindeligt. Og det er jo også, hvad der har været fremme de senere år i debatten i privaten. Altså, det er praksis, jeg er meget, meget almindelig. Og brorsøn, og så er det jo altid forældre og børn, vi hæfter os med, fordi der er en par, der altid er, kan sige sig, at det er den, der bliver voldt skade ud, men der er jo ingen kant, der går over fra brorsøster. Det er jo ikke sådan nogen som helst diskussioner af, seriøse diskussioner af. Ja, der er en talerække nu, men jeg håber, at det er dig først. Jeg er biolog, og jeg vil godt med det samme bekræfte, at i dyrenede, der eksisterer også. Jeg mener, det er en eller anden i en art, hvor ånden dårligt nok føles, før den sæderne kaster sig over. Men det er jo en lille detalje. Men ellers vil jeg sige, at biologien der er det her spørgsmål, det vi kalder en homostase. Og det er en balance eller en ligevægt, for man på den ene side har indavlen, partikulæren og indavlen medfører, og på den anden side har det, vi kalder det selviske gen, eller at rent evolutionsmæssigt, så skal generne, hvis vi betragter dem enkeltvis, ligesom promovere sig selv. Og ikke være altruistisk og lade de andre komme til. Men der er en modsætning mellem de her to ting, hvor man på den ene side skal have mest mulig variation, fordi at så undgår man indavl. Og det, der sker med indavlen, det er, at man får det, der hedder recessive letaler, af nogle relativt sjældne gener, men som man dør af, hvis man har to af dem. Det vil sige, at man har fået den både sin far og sin mor. Men de er relativt sjældne, så derfor så ser man ikke meget til det normalt, selvom vi alle sammen rundt med mange af dem. Men hvis man indavler, så kommer de til udtryk, fordi man så pludselig får to, eller meget lidt kan få to. Og det er den balance, man lige skal se. Og det sker nok, fordi i avlsarbejdet i planteverdenen, der har man noget, man kalder en F1-generation, hvor man indavler linjerne i tre generationer, og så får man den, der hedder F1. Og i den indavl, der sker det for det første det, at man så får de her letale recessive fordoblelser, der mange af dem, der bliver udryddet, fordi de simpelthen dør. Men man ser samtidig også, at udbyttet eller levedygtigheden af dem falder. I så kommer man ind til konen. Og det interessante ved det, med den her form for legaliseret utroskab, eller hvad vi nu skal kalde den, eller i hvert fald en eller anden promiskuitet, det er jo også, at hvis man kigger på incesten, så hvis den datter, rent biologisk slet ikke er en datter, men resultatet af nabofangerens besøg sidste sommer, eller når det var, så er det jo ikke incest. Nej. I biologisk betydning nej, i hvert fald. Nej. Og derfor så skal man også, når man snakker om det her incest, eller se på promiskuitetsgraden i samfundet i øvrigt. Mm-hmm. Fordi de to ting et eller andet sted op for hinanden. Ja, det er egentlig ikke et spørgsmål. Det var næsten et spørgsmål. Er der et spørgsmål i det, eller var det mest en biologisk? Det var mest en biologisk. Ja, det var tæt, ja. Okay, godt. Så er det din navnebror, Poul. Ja, det underkøbte også AU. Det er sådan en Danmark i hvert fald. Nej, men jeg hæftede mig ved den andet, du nævnte under det ptolemæiske Egypten, hvor du talte om ægteskabskontrakterne og skilsmissekontrakterne, ja. At du betegnede skilsmisseprocenten som høj. Ja.
Hvis du skal sætte tal på, hvad forstår du så ved en høj skilsmisseprocent i den samfundsperiode? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg bliver da faktisk svarskyldig, så skal jeg ned i nogenlunde. Jeg kan ikke bestå på de svar på. Men 50% eller 4%? Ja, jeg tror nærmest, at det skal forstå højere, end det man kender fra den omliggende befolkning. På samme måde som de der kinesiske undersøgelser, jeg refererede til om Singapore-ægteskabet. Ja. Jeg kan ikke sige præcis, hvor mange af de der 17.000 ægteskaber, som undersøgelsen handler om, hvor mange af de par, der bliver skilt. Ikke? Men når man siger, at fertilitetsraten er lavere og skilsmisseprocenten er højere, så skal det forstås som en kontrolgruppe blandt andre kinesere, der altså ikke er blevet gennem et Singapore-ægteskab på den måde. Ja, jeg kan ikke tale med livet, det kan jeg altså ikke. Nej, fint nok. Men ved du noget om, hvad kunne indikationerne eller begrundelserne for skilsmisse være? Fordi det slog mig, da du sagde det, at det var da overraskende for mig, at det var så forholdsvis enkelt til synligheden at opleve sit ægteskab. Det troede jeg egentlig ikke. Jo, men det er jo fordi i Egypten er det ikke så kompliceret. Altså i Persien er det sådan, man kan ikke opleve sit ægteskab i Persien. I Egypten, der kan man så bare skilt. Det kunne man også i en eller anden tid. Det er ikke så kompliceret. Og det er derfor, man har. Det er derfor, man overhovedet har altså regler for, at kvinden kan klare sig selv. Ikke? Og der er vi måske nok nede i noget, der i højere grad minder om en egyptisk praksis, fordi man kan ikke fortælle med det oldegyptiske samfund. Men det oldegyptiske samfund er berømt i orientalistikken, der er for at have kvinderne en helt anden status, end man kender fra andre tilsvarende samfund. Ikke? Kvinderne kan bestemme over sig selv, at de kan arve inden for de allerældste tider. Og de kan eje, og de er simpelthen juridiske personer på samme måde, som mænd er. Så derfor er Egypten er forholdet meget anderledes, end de er i andre lande, hvor det faktisk er en gård. Og også i de ældste skilte, altså meget, meget ældre tider, skilsmissekontrakterne, der giver kvinderne de økonomiske midler for at kunne smide manden. Ikke? Uden at røbe. Ja, der er uden at røbe, som også er Men hvis man går fra hinanden, så går man fra hinanden. Der er ikke nogen særlig form af ægteskab, heller ikke fordi ægteskab til vi aner ikke, hvordan man er blevet gift. Der er intet materiale om det. Det er sådan fuldstændig informelt, som det er sagt. Der fører bare sammen og grundlægger et hus. Det er sådan den tekniske betegnelse for at blive gift. Okay. Du bruger begrebet den almindelige befolkning. Du taler om en tredjedel og en fjerdedel af den almindelige befolkning i Egypten, og jeg har læst din bog, der taler du om 33-50% af den almindelige befolkning i Persien, der dyrker de her ting, du har talt om. Inkluderer det også slaver? Er den almindelige befolkning, er det slaverne, eller er det uden slaverne? Og uanset hvad dit svar er, har du en anelse om, hvad procent af befolkningen var slaver, som måske var uden for de her tal, du nævner her? Den almindelige befolkning. Har du nogen af? Det er meget, meget svært at sætte tal på. Det er det hele taget, når man er i oldtidshistorie. Det er uhyre svært. Men når man til først allerførst sige, at i princippet ville mit materiale inkludere slaver også. Ikke? Fordi det, jeg er interesseret i, det er alt, hvad der ikke altid skal forvente, der ikke gælder særlige regler. Det var så, og det er typisk de øverste lag i samfundet, altså konger og kejser og mytologiske figurer, for det er yber, altså de høje præstelag og lignende ting. Det er det, man træner om i Egypten. Og det min bog strejfer af en histopist, bare for at sige, at jeg er sådan bekendt med det. Men det spiller altså ikke nogen nævneværdig rolle. Med hensyn til slaver er der ikke ret meget af materiale om dem. Andet for eksempel det negative, jeg nævnte fra Hittiterlovgivningen, der siger, at de her regler gælder i virkeligheden kun for frie mennesker, det vil sige egentlig hittitter. Hvis der er slaver imellem, hvis man har slaver, så kan man gøre, hvad man vil. Man kan gå i seng med en kvinde og samtlige hendes døtre, hvis man vil. De er bare slaver. Hvad med 40? Så var spørgsmålet, hvor mange slaver der er. Det tror jeg ikke, der er nogen, der kan komme med et rimeligt og brugende svar på. Men jeg vil komme med en definition så. Når man taler om slaver og slaveøkonomier, som man ofte har sagt, så forstår man normalt sådan, at en slaveøkonomi, det er en økonomi, hvor hovedparten af det produkt, som samfundet skaber, frembringes ved hjælp af slaver. Det er fint, der er sket i gode eksempler på, at man har slaveøkonomier. For eksempel, altså altid en samfund, romer og romer og lille. Der var udpræget meget tale om slaveøkonomier. Slaverne spillede en kæmpe rolle på alle mulige forskellige videre. I Egypten
er det ikke et tilfælde. Man har staber, men det er ikke... Og heller ikke Persien. Og heller ikke Persien, nej. Det er ikke noget stort antal, det spiller ikke nogen større rolle. Det er selvfølgelig har været staber og krigsfanger ude i midlerne og sådan noget omkring der. Det er ikke noget... Var der nogen hindringer for, at slaverne kunne praktisere de samme dyder som den øvrige befolkning? Jeg ved ikke om det, det må jeg sige. Nej, det fremgår ikke med materialet. Gør det altså ikke. Ja, okay. Så fremgår. Ville? Hele fravær. Ej, det er rigtigt. Ja. Nå, så er det Herren Bækkelvilde. Jamen, jeg sidder bare og tænker lidt over, det er interessant, at på den ene side nævner du hvad hed han igen? Han hed, ham der siger, at det ikke er almindeligt blandt, at man bliver tiltrukket af familie. Ja, Vestermark, Og på den anden side, så har du her enormt materiale, der et eller andet sted siger, at det åbenbart er temmelig almindeligt, blandt andet blandt søskende, i nogle perioder og nogle egne af verden. Og for ikke så frygtelig længe, så jeg kan svært ikke præcis, hvor så en tv-udsendelse, jeg bilder mig ind af noget, fordi jeg vil sige, om børn som søskende, som havde dannet ægteskaber og havde fået børn osv. Ja. Og sådan som jeg husker det, så var det interessant, fordi minimum to af de her ægteskaber, det var blandt par, der ikke vidste, at de var søskende, og først havde fundet ud af det senere. Ja, jeg kender ham kæmmer til det, han har hørt det tilfælde. Og hvor de taler, de bruger argumentet eller udtrykket i den her film, en biologisk tiltrækning ligefrem. Ja. Det er bare interessant nok, at det står. Jo, altså... Nu nævnte jeg mest Vestermark for fuldstændighedens skyld, for at sige, at nogen skal sidde i en forsamling og bekendt med hans teorier og diskussioner omkring den. Den har jeg altså også bekendt med den. Jeg siger også, at jeg diskuterer den ikke i bogen, fordi jeg synes ikke, den er relevant. Det er i hvert fald ikke for det, jeg diskuterer. Og med hensyn til det andet der, der er det jo sådan, at de mennesker, der af en eller anden grund er kommet til at gifte sig med hinanden, eller har fået et barn med hinanden, men de må nødvendigvis sige, at de holder af hinanden, ikke? Hvad de formodentlig også gør. Men fra de slutter fra disse enkelte tilfælde til, at det generelt skulle være tilfældet, det skal jeg måske være forsigtig med. Der findes et berømt litterært eksempel, vil jeg også sige, en svensk forfatter, der hedder Vestermark. Der er skrevet tre romaner, Jordmånen, Vandslottet og Jordmånen. Per Vestberg. Som handler også om, hvor det gennemgående figur, eller hovedfiguren i hele det der tre fantastisk fascinerende roman, er et søskendeægtisk par, der møder hinanden, føler sig tiltrukket af hinanden, gifter sig med hinanden, og først sådan halvt om halvt finder ud af, at de faktisk er brors søster. Og det der er sket, det føles igennem de tre romaner der. Men det er klart, der er også en dyb og inderlig samhørighed med dem på dag. Og det hører man jo fra sådan nogle tilfælde der. Ja, mere kan jeg ikke rigtig sige om det, tror jeg. Men der er vel også, altså nu til Vestermark, som jeg ved, talte om tiltrækning, ikke? Seksuel tiltrækning. Ja. Det du taler om med ægteskaber og som bekendt, at de to personer er sammen. Nu har de sidst sagde, at disse mennesker siger det der, at de har følt sig tiltrukket af hinanden, ikke? Ja. Det er mere, de har fandt. Det er klart, folk, som havde indgået ægteskaber eller parforhold, uden at vide det, fordi de kunne lide hinanden, og som så finder ud af, den ene er, der var også en tredje faktisk, der kommer i tanke om, det var ret interessant, fordi han ved, da han møder den her kvinde, i meget moden alder, møder han den her kvinde, som han ved, at hans søster, som han ikke har kendt hele sit liv, og jeg kan ikke huske, hvordan han samlede kontakt med hende, og de skal mødes, og så bliver han seksuelt tiltrukket af hende. Og så går han gennem sådan en større skyldfase omkring det, og det er et stort problem. Ja. Og jeg mener, at han i den her film fortæller hende det, og hvor hun på den ene side ikke ønsker at gengælde de følelser, på den anden side ikke sådan vender sig bort i afsky, men bare sådan tydeligt siger, at det er fint nok, det er i orden, det har ikke noget med mig at gøre som sådan. Ja. Altså, jeg kan hurtigt sige, at vi kan fornemme på det, jeg har sagt her. Altså, jeg er jo ikke specialist, jeg er jo ikke psykolog, jeg har ikke bedre forudsætninger, jeg har fået meget, meget dårlige forudsætninger, jeg har bare en venforsamling til udsætning om den slags ting. Men jeg har også det standpunkt som historiker, og ikke mindst som oldtidshistoriker, at man kan faktisk ikke udtale sig. Der er ikke noget belæg for at udtale os om, hvordan oldtidens mennesker tænkte over det, jo mindre tænkte de, som er skrevet et andet. Ikke? Det, jeg fremlægger, det er et materiale, som er betydeligt mere nøgterne i sin natur, som viser sig, at man har giftet sig med hinanden. Ikke? Og så kan man på det grundlag begynde at reflektere over, hvorfor gjorde man det sådan, og hvorfor gjorde man ikke sådan og sådan. Ikke? Men det er ikke rigtigt til at sige noget om sådan enkelte tilfælde, hvor interessant det ville være.
Man kan sige, at det hører til det kedsommelige ved at være historiker, og specielt når skiftet så fjerne ting, ikke? At man aldrig ikke kommer under huden på de der mennesker der. På samme måde, som man ville gøre, hvis man var samtidshistoriker, og kunne gå ud og interviewe dem. Ikke bare, som man gør i den der TV-udsendelse. Hvordan følte de? Det er det dags standardspørgsmål, jeg har i TV- og radio-udsendelse. Det fik jeg også af spørgsmål. Hvad følte du, når du skrev på? Ja, så det er dig. Jeg spørger om, altså, du afviste, at det var brors søskende eller brors søsterægteskab i Egypten. Du sagde, at det var kun blandt grækerne i Egypten. Det var en græsk praksis, og du afviste at beskæftige dig med overklassen, med det gejstlige og med faraonerne. Du ville beskæftige dig med det almindelige egypter i Egypten. Og du sagde, at du havde stort materiale til det. Og du har præciseret alt det andet materiale, men du sagde egentlig ikke om, hvad det var for et materiale, som var om de almindelige mennesker. Jo, det var de der. Men du snakker om grækerne i det ptolemæiske Egypten, men du snakker ikke om egypterne i Egypten før. Du sagde, at det var kun grækerne i Egypten, der gjorde det, ikke egypterne i Egypten. Jeg tror, jeg sagde, at for de foregående perioder, der har man det metodiske problem, at termerne fra, altså, ægtefæller kalder hinanden brorsøster. Og det betyder, at det er meget, meget svært i det klassiske egyptiske materiale, altså før grækerne, at se, hvem der egentlig, og hvad taler om brors søsterægteskab, eller det bare er en kærlig betegnelse, som ægtefællerne anvender i forbindelse med hinanden. Men det skal vi ikke afholde for at prøve at undersøge materialet. Og der findes en meget, meget omfattende undersøgelse fra 1954, der er en mand, der hedder Tjerni, som analyserede et kæmpe mængde materiale. Ikke? Og der er så gjort det som metodepartiet, at han vil kun beskæftige sig med alle de tilfælde, hvor du kan se, hvem der er far til både manden, eller far og mor til både manden og til kvinden. Ikke? Og det eneste er også ved materialet ganske betydeligt. Og der fandt han kun 2,5 eksempel på et halvsøskende ægteskab. Og så nævnte jeg, at jeg selv har fundet 2 fuldsøskende ægteskab. Jeg tror, nogen er skulle sikre. Og så er der en 2-3 stykker, der er gået op til et ude i oaserne, som muligvis ikke er sikkert. Men oaserne er alt det, jeg har haft ud for at være nogle særlige, der bruger det uden særlig praksis. Ikke? Så det er igen måske sådan lidt mere specielt. Okay. Så i materialet før den græske tilstedeværelse i Egypten, er der faktisk ikke noget at pege på, at den almindelige Egypter praktiserede brorsøsterægteskab end sine forældre børn. Jeg står bare mest af fantasmateriale om de rige mennesker. Altså, ja, der findes der, så er vi oppe i kongefamilien og sådan noget. Og der findes der igen, der findes der til gengæld en del materiale. Men igen, for eksempel den mest, det man skal have, som nogle af mulige kilder, det er vedrørende farve, der hedder Akhnaton eller Akhnaten, er man nogen til den fjerde, så kan der mange af dem. Jeg har været gift med det for Tite, hvis byste spørger i den daglige politiske debat, og som står opstillet i Berlin. Og Tutankhamon repræsenterer også mange perioder. Han er den sidste person i denne korte periode, der stod 17 år, og han var muligvis søn af den her Akhnaten. Akhnaten er gift med det for Tite. Og det var sådan, at indtil for ikke særlig mange år siden, der gik de så for at være hovedmodellen for det monogame ægteskab. Altså alle bøger om Egypten baserer sig i vid udstrækning på Amarna-perioden, hvad man ved om. Jeg tror, vi mente at vide om Amarna-perioden. Og mange af jer har muligvis læst den bog, der hedder Sinu Egypton, som tegner et fantastisk billede på ham, der er også til Egypten. Og den giver så et billede af Akhnaten 1 som pacifist. En mand, der lå hele verden faldet i grus omkring sig, fordi han var kun interesseret i sin egen religion. Det er noget vugt. Han regimet blev holdt op på barometerne. 2. Han var monogam. Det er også noget vores. Han havde mindst en anden kone, der hedder Kia, som bare blev udsat for Damnatio Memoriae, men i hvert fald havde han 2 dronninger, hvor Nefertiti så er den mest kendte. Da Nefertiti forsvinder ud af billedet, dør i år 12 i hans regeringstid, og hvad der sker med det, ved ikke rigtigt. Så optræder pludselig på alle officielle samlinger, optræder han med sine døtre. Først den anden af 5 døtre. Først den ene, og så den anden, og så den tredje. Og så var man nødsaget til i lang stykke tid at sige, eftersom disse kvinder bare dronningetitlen, jamen, så har han skulle været givet med sit døtre. Så fik man billedet af denne her helt utrærede periode. Kunsten er også helt mærkværdig. Det var bare det sidste. Det er en undtagelse. Altså, tysk forskning for eksempel i mellemkrigstiden. Vi kan ikke forestille jer, hvad de får ud af Amarna-perioden som kontrast til alle terrasseteorier, der gik. Der bliver orientalistikken pludselig draget ind i den politiske debat. I for eksempel en bog om emnet fra
den periode der, der skriver foråret, der siger, en notvinter des deutschen Volkes. Så der bliver det pludselig, alvorligt på en helt anden måde. Nå. Men i dag har man også skiftet opfattelse her, i det man erkender, og det er meget interessant, det har noget at gøre med et andet ting, vi snakker om i Egypten. At i Egypten, og nu fortæller man lige en sekund i noget, men det er tænkt meget interessant. Ifølge det egyptiske opfattelse af verden, så er det sådan, at enhed det er kaos, flerhed det er civilisation, det er orden. Først er der, så er der mange andre skabelsesberetninger, man har et udifferentieret, kaotisk materiale, det kan være et urhav. Deri er der så forskellige potentielle muligheder til spil. I det egyptiske urhav, der ligger det mandlige og det kvindelige princip, blandt andet, godt og ondt og forskellige andre ting. Og pludselig så differentieres det her, så vi får det mandlige og kvindelige princip manifesteret i, at androgynen skaber Gud, og så ruller verden ellers til spil. Men egypterne beskriver tilstanden, før verden blev skabt, som før to ting kom ind i verden. Altså to og flere ting, det er civilisation og orden, skabelse og differentiering, enhed, det er kaos. Dette betyder, at på det politiske og sociale plan, at verden må organiseres som en dualitet. Kongen hedder ikke kongen i Egypten. Han hedder kongen, oversat igen helt konventionelt. Kongen er øvre nede i Egypten. Egypten hedder ikke Egypten, det hedder de to lande. Det kan være nord og syd, det kan forstås som de to bredder. Man kan ikke være have noget, der bare er ét, for så er det sådan, at det er den teologiske verden. Og på samme måde har man, er det virkelig åndssvagt at tale om kongemagt eller kingship, når man bruger de engelske betegnelser. Fordi regentskab kan kun forstås, at det må have en mandlig og en kvindelig komponent. Derfor har man i egyptologien siden 80'erne indført betegnelsen queenship, for at definere den kvindelige komponent i magtudøvelsen, personificeret i et kongeligt ægtepar. Med andre ord, hvis kongens kone, dronningen dør, så må, for vi kan tale om herredømme, der træde en kvindelig komponent ind, som får dronningetitlen, som er den funktionelle titel. At være dronning betyder det samme som at gå i seng med kongen. Det vil selvfølgelig ofte gøre. Men det betyder ikke nødvendigvis at gøre. Det betyder, at den, der bare tager dronningefunktionen i dette herredømme, todelte herredømme. Og det, der sker i Magnaperioden, det er simpelthen, at Nartens døtre går ind og tager den funktion. Han får sgu ikke børn. I dag overgiver de sig såkaldte børnebørn, og videre de er likvideret ud af tøjlen på en anden måde. Og hans døtre, de dør, vi kender deres grave i Amarna, de dør simpelthen, og børnedøde var høj. Først tager den ene mere i garten, så kommer den anden. Først den tredje overlever den ene, der bliver givet med Tutankhamun, helt som vi ser på alle Tutankhamuns monumenter, og han bare arten ud af det. Men de kan simpelthen ind og tager titlen Kongens Store Gemalinde, som man også kan oversætte den af Kongens Første Hustru, og dermed er regentskabet intakt. Så her ikke engang i det tilfælde kan man sige, at der er tale om et far-datter-ægteskab. Men jeg kender ægteskab muligvis fra en meget kontroversiel, fra en mand, der bliver deificeret, en høj statsfunktionær. Men se, der er vi karakteristisk nok, det materiale, man har afvist i mange, mange år. Det er passe, at en mand gifter sig med sin datter i Egypten. Altså en mand, der ikke er kommet. Hvornår er det materiale fra? Det er fra 325. Det er en kollaboratør. En mand, der samarbejder med perserne, som lige kort før tid bliver væltet ud af det. Stenen her daterer fra 300 til 325 før Kristi fødsel. Og der er ingen tvivl om, at hvis man tolker den sådan, at han gifter sig med sin datter, så er det fordi, han er adopteret af perser. Det er et af de argumenter, jeg vil bruge for eventuelt at skubbe sassanidetidens praksis om indtil, som jeg snakker her, tilbage i Achæmenidetiden, altså cirka 600 år længere tilbage. Nu vil jeg sætte mere teknikalitet, så jeg kan fortælle mig igen. Men der er nogle undersøger det rent egyptiske materiale, der er der altså ikke rigtig at få. Det kan muligvis ændre sig, det skal jeg ikke kunne sige. Og det er også muligt, at man får i stand til at lave en mere finere differentiering nede i det der censusmateriale. I romertiden er der dog måske en højere rand egyptisk praksis om. Men jeg vil nu blive forbløffet, hvis det skulle være tilfældet. Fordi så må man jo igen stille spørgsmålet, okay, hvorfor fanden begynder så egypterne og gå i seng med deres søstre, ikke? På det tidspunkt. Hvis de ikke har gjort de foregående 3.000 år, hvad får de så til at gøre det nu? Er det så fordi nogle grækerne gør det? De synes, at det kan vi også, det kunne være sjovt, så gør vi det også. Altså, jeg ved det ikke. Men denne er der overhovedet taget hul på en forskning omkring det her, ikke? Kunne eventuelt føre sig, at nogle andre begynder at kigge nærmere på det her. Altså, det sidste ord er ikke sagt i min bog, det er stilisk. Jeg kan kun håbe på, at andre tager de her temaer op og begynder at belyse materialet ud fra, altså har mod til sig.
Og hvad sker det med det? Det vil jeg så godt lige sige, og det har jeg så erfaret det her år her. Det sker på måden ikke lignende forsamlinger. Men der skal altså ikke ret meget til, for man selv bliver ala den historie Margaret Mead stiltet som hvorfor har du kommet ind på det der? Du må have nogle underlige tilbøjeligheder. Hvis jeg skal redde tråd, så skal jeg fortælle, hvordan jeg kommer ud og kommer ind. Det gør jeg ikke her. Men der, jeg er kommet ind i det på en fuldstændig anden måde end min interesse for det der. Du åbner op for en meget interessant anden debat, jeg tror, vi skal høre. Det gælder faktisk temmelig mange af talerne i det forum her, at man kan have interessante teorier om deres motiver til det. Det har vi jo alle sammen også om dine motiver, men det er altså, vi jo forskåret dig for i dag. Så nu skal vi overkøbe til at lægge an til landing, fordi vi har altså sprunget pausen over, og nogen skal ud og lente børn eller til yoga, eller hvad ved jeg. Hårde, din afgård har markeret, og hvis der er nogen, der sidder og brænder ind. Ja, der er en del af det der. Det er et godt spørgsmål. Det når vi også. Men lige et sekund til Poul først. Nå! Ja, jo, det er noget, som der som muligt ikke kommer noget ud af, fordi du har allerede for lidt siden sagt, jamen jeg er jo ikke psykolog, og jeg har jo ikke det materiale, fordi det, de ting, jeg godt ville ind på, det var nemlig, nu har vi fået klarlagt noget om biologien blandt omkring incest. Vi har fået klarlagt, at det får ikke samfundet til at styrke sammen, altså det sociologiske har du redegjort for. Men jeg tænker så, det psykologiske og de psykologiske effekter og skader, og det er det, man går højt op i dag omkring incest. Om du eventuelt måske så alligevel vil komme med en eller anden lille samtidig på den gang, psykologisk-agtigt kommentar til det, om man havde noget at sige der. Ja, man må også svare nej. Ja. Jeg vil sige, det som du måske som synes var sjovere, hvis det ikke går ind på her, det er, da jeg sådan undersøger hele feltet, det materiale, der givet mig skulle sige noget om det, så har jeg faktisk et kapitel om drømmebøger. Mm-hmm. Der er vi så ude i noget, der smager af lidt noget andet. Mm-hmm. Ægypterne har, det havde man også altid med Jeff, for eksempel, der har det her drømmebøger, ikke? Og de er jo opbygget, når man laver en drømmebog, det vil sige en drøm, det er også et katalog over drømme. De er opbygget efter en bestemt formular i Egypten, for eksempel. Hvis en mand ser sig selv i en drøm, gør det sådan og sådan, og så kommer drømmen, og så kommer der en tolkning af den. Eller en bedømmelse først, om den er god eller dårlig, og så hvad det indebærer, den her drøm. Ja. Og sådan nogle drømme har jo en tendens til at blive udtrykt i højere grad for systemtvang, end måske for egentlig realitetspsykologiske oplevelser. Når man ser på de ældste drømmebøger, vi har, for ca. 1300 før Kristi fødsel, så er det såkaldt Dream Book. Der er et tilfælde, hvor både en mand ser sig selv i en drøm gå i seng med sin kone, og en mand ser gå i seng med sin søster. Begge drømme tolkes positivt, og der kommer så en forklaring på det. Når man så kommer ned i det andet 100 efter Kristi fødsel, så har vi i København med Pius Carlsberg nummer 13, til en kæmpemæssig drømmebog, som er udgivet for forskellige år siden. Men den bliver netop præget af, hvad det synes jeg siger. Hvis en mand siger sig selv, er seksuelt sammenkvindelig, og så kommer der altså et fuldstændig sindssygt katalog fra dromedarer og pindsvin og mus til mødre og døtre osv. Så sådan, ligesom forfatteren har taget alle tænkelige muligheder frem, og så skal han den tolkenske valg komme med en eller anden udlægning af det. Og der er altså mere tvivlsomt, hvad værdien af det der egentlig er, fordi det bygger på kombinationer af sikkert tilsvarende værker og lignende ting. Men der er altså noget om den slags der, og det kan sikkert Jeg tør faktisk ikke sige det, fordi jeg har bare konstateret det der med, at man altså kunne kigge sig med sine halssøskende i Grækenland, og så ikke gå ind i det, fordi det er et helt andet felt, ikke? Jeg har sgu nok set noget om det. Jeg bliver desværre svaret skuffet. Men i hvert fald i Egypten, der var det. Der kunne man have flere kroner. Det er meget smukt sted at slutte, at en forsker siger, at jeg bliver der svar skyld. Ja, absolut det gode forsker, som ikke bare er digter, men går til bekendelse. Tusind tak til Poul Søren Frandsen for et meget, meget spændende foredrag. Tak skal du have.